Ja, tak. Har du set, at Jeppe Nybro har fået nyt job? Lad være at sige det. Hvad? Nej, det kan jeg næsten ikke holde ud. Hvad kan du ikke holde ud? Nej, jeg kan ikke holde ud, og han skal til at eskortere klovene rundt i krigszoner. Jamen, det er jo for... Hvad? There but for the grace of God go I. Altså, det er jo for at hjælpe børn, far, skal du tænke på. Jeg har selvfølgelig svindlet med så mange journalistiske historier som han har. Jeg har jo ikke været lige så fuld af løgn som han. Men alligevel, ja, men det er da utroligt, at man kan falde sådan for magtens tænder til at skulle være en eller anden rejseguide for en klovne trup. Men er der noget, der ikke er fint nok i det, eller hvad? Altså, han skal hjælpe børn med at komme igennem det. Hvad nu? Det er Kirsten. Hallo? Ja, hallo, det er privatdetektiv Vemma Virtanen. Taler jeg med Kirsten Schütz, fru Hørsholm? Ja, det her, det er Kirsten Birgit Schütz, Krets Hørsholm. Det var da voldsomt mange navne. Nå, ja. Ved I hvad, jeg ringer til dem angående en... Jeg var overhovedet ikke jammerbugten i den weekend. Så det kan du lige så godt bare sige til... Det har ikke noget på sig. Jeg tog direkte hjem. Søde fru Hørsholm, de aner jo ikke, hvad jeg vil spørge dem om. Hør nu lige her. Det drejer sig om klovnen, ballonklovnen, han er ballonklovnen, Knud, som forsvandt sidste sommer, sommeren 2016. Siger det dem noget? Mm. De har vel læst om det? Ja, naturligvis, ja. Jeg har læst om det, ja. Ja, jeg kan forstå, at han skulle have sådan en job hos, til en fødselsdag i Aarhus, oppe hos Allan Olsen. Altså ikke skuespilleren altså Allan Olsen, men sangeren Allan Olsen. Allan Olsens søn. Ja, Allan Olsen. Som også hedder Allan Olsen. Ja, men ja, Speaker Allan, ja. Speaker Allan. Ja. Ham kender de godt, ikke? Jo. Jo, han speaker jo herinde for vores... ham kender jeg udmærket. Når han er ansat derinde, hvor de... Ja, det skal jeg lige notere. Men jeg kan forstå, at de så også var inviteret med til den der fødselsdagsfest den 2. juni 2016. Det er rigtigt nok. Altså, han arbejder jo ikke som sådan herinde. Han er jo freelance. Han faktureres jo. Nå, faktureres, ja. Ja, det kender jeg godt. Det gør jeg sådan set også. Den der klovn, Knud, ja, som skulle optræde til den her fødselsdag. Så de den optræden? Jeg erindrer svært en optræden med og en ballonklovn. Jeg skal ikke kunne sige, at det var Knud, men altså, hvis du siger, at han hedder Knud, ja, så er det vel ham. Kan de huske, hvad han optrådte med? Ballonger, så vidt jeg erindrer. Var det et ballon- og tema-show, noget med at poste en ballon op, og lave den om til i forskellige former, og forskellige farver, en pudel, og alle de forskellige dyr, en hat. Og jeg tror sågar, han lavede en indianerhat til, eller noget. Det må du ikke, altså det kan jeg ikke huske, det er jo trods alt 4 måneder siden. Ja, det er. Han jonglerede sågar også, så vidt jeg erindrer. Hvilket? Har han jongleret? Gjorde han det, ja. Nå, jeg skal lige spørge dem om noget. Kan de huske, om der var nogle specielle kendetegn? Altså noget i hans påklædning eller tøj, sko? Hvad havde han på? Var han let genkendelig? Ja, altså han havde jo nogle meget store sko på. Han havde også en rød næse. Og malet hvid i han. Altså, ja, han ligner jo en klovn. Ja, ja. Ja, det siger sig selv. Jamen, kan I huske, hvordan han ankom? Kom han i bil eller på cykel? Eller? Altså, så vidt jeg erindrer det, så sad jeg til festen. Det var engang en fest, jeg havde særlig lyst til at deltage i. Men pludselig så står der en ballonklovn. Jeg så ikke, om han ankom på hvilket køretøj. Nej, det må jeg sige, det gør jeg ikke. Men må jeg spørge, hvem er, altså nu siger du er privatdetektiv, hvem er du, hvem er du hyret af? Klovnens kone, Jytte, hun har ringet til mig og spurgt, om jeg ville undersøge, hvad der egentlig er sket med hendes mand, for hun kan ikke forstå, at hun ikke har hørt hverken fra politiet eller nogen som helst andet. Hun meldte ham savnet 2-3 dage efter, hun kunne ikke forstå, at han ikke var kommet hjem, og så har hun bedt mig om at finde ud af, hvad der er sket med ham, og så ved jeg, at de var med til den fødselsdag, som de jo også nu bekræfter. Ja.
Ja, det er sådan. Jeg vil gerne stille, det er jo bare for, jeg... Ja, men jeg skal da være meget behjælpelig. Du bare løs ved mig. Var det sådan en glad klovn, eller var han... var han ked af det, oprevet? Hvordan virkede han sådan i sin optræden? Distræt, eller var han med publikum? Han virkede meget glad. Men altså med det her streg for melankoli, der jo kendetegner en klovn. Nå ja, det er rigtigt, melankoli. Det skal jeg lige notere. Ja. Var der noget specielt fødevare? Fik de serveret noget specielt? Var det sådan et tasselbord, hvor der var for eksempel svampe eller mærkeligt madslik noget? Nej, altså hvis jeg erindrer, var det et ganske almindeligt smørbrødsbord. Var det smørbrød? Ja. Jamen, det lyder da også dejligt. Ved det, om han blev længe, eller hvornår han tog afsted igen? Deltog han i selskabet bagefter? Jamen, altså, det er... så vidt jeg renter, så... Ja, så må have forladt festen på et tidspunkt. Det har jeg ikke bidt mærke i, men på et tidspunkt er showet vel slut. Og så er han vel taget afsted igen. Altså, nu var det jo ikke mig, der var værd for festen, så jeg er hverken stået for betaling eller noget. Men det er sikkert også igennem et bureau. Nej, ja, det kan jeg ikke sige dig. Så de talte ikke med ham personligt? Nej, jeg talte ikke med ham. Så de ved ikke noget om, hvor han skulle hen bagefter, om han havde et andet job eller sådan noget? Nej, det ved jeg ikke. Men må jeg spørge noget mere sådan, hvor kender de egentlig fødselaren fra? Hvad er deres forhold til fødselaren? Ja, vi er arbejdskolleger. Har han været min stedsøn i en periode. Stedsøn? Ja, i en kort periode. Og hvordan hænger det sammen? Jeg havde et forhold til hans far, Allan Olsen. Nå, altså musikeren Allan Olsen. Præcis, ja. Ikke skuespilleren Nej. Musikeren Allan Olsen. Jeg kan ikke være sammen med nogen, der er tørlagt. Nej, det kan også være svært, det ved jeg godt. Det kan være meget, så det kender jeg faktisk godt selv. Hvor lang tid varede det forhold? Må jeg spørge, hvad det sagde en relevant? Nu, jeg vil godt vide, hvor tæt de blev knyttet til deres såkaldte papsøn i den periode. Overhovedet ikke. Der var ikke noget med at gå i zoologisk have af biografen. Jamen, han er over 30 år gammel. Nå, og han havde hyret en klovn til jer. Ja, men det må du. Det er jo ikke mig, der holder festen. Nej, det må jeg jo spørge forældrene om. Det kan være, de... Er de stadigvæk sammen, det var Allan Olsen og... Boet sammen med? Det var Allan Olsens... Var det Allan Olsens kone? Ekskone? Nej. Det er meget, meget kompliceret, det hun her, synes død. Jeg. Hvad var? Er hun død? Jeg tror, hun er død. Jeg ved det ikke. Det var en kort affære, en sommeraffære. Jeg kan ikke se, hvad det er sagen relevant, frøken Virenen. Det er fordi, jeg bliver nødt til at sætte mig ind i, hvordan folk har knyttet sig til den person, der holdt den fødselsdag, hvor den klovn var. Hvorfor med Hvorfor i alverden det? Jo, for så kan jeg bedre få et bedre billede af den type mennesker, der hyrer en klovn. Hvad er det for en type klovn? Hvad er det for en sjæl, der bor inde i denne klovn? Han virkede ikke deprimeret på mig. Han virkede ikke og... Hvem, Allan Olsen? Nej, klovnen Knud. Han virkede ikke deprimeret. Kun det streg fra melankoli, som er enhver klovn har. Ja. Nå ja, det har de nævnt tidligere. Ja, men er det sådan, at jeg må ringe til dem igen, hvis der er noget, jeg lige skal have be- eller afkræftet? Ja, naturligvis. Kan jeg det? Er der noget bestemt tidspunkt, der passer dem bedst? Det kan altid ringe. Lige tusind tak for det. Det var meget imødekommende. Jeg er meget imødekommende, når det kommer til en sag. Det berører mig dybt, folks forsvinden. Det er tragisk, særligt for familien. Så det er en sag, jeg har stor sympati for, frøken Virenen. Vi skal have fundet ud af, hvad der er op og ned i den her sag, helt sikkert. Jamen, så tror jeg lige, jeg vil... Så vil jeg sige, der er lige en ting til, hvorfor går de så højt op i det, hvis de siger, at de ikke har haft kontakt med nogen af dem siden da?
De siger det er selv, da en tragedie, det er en mands forsvinden. Er det altid en tragedie, som oplyser samfundsborgere? Er det noget, man må tage alvorligt? Ja, men de sagde, at de går meget op i det. Det er jo semantik, men altså, det er da en sag, der ligger mit hjerte nær, når du fortæller, at det er jo første gang, jeg hører om, at den her pågældende ballonklovn Knud skulle være forsvundet. Det er, jeg regnede bare med, at han levede et glad ballonliv. Jeg mener, tidligere så sagde de havde læst noget om, at der var, den klovn var forsvundet sommeren 2016. Men det skal de ikke tænke på. Jeg tror, jeg har nok indtil videre. Så, jo, jeg læste jo som en klovn. Jeg vidste jo ikke, at der var tale om den pågældende klovn. Jeg mener nu, der blev nemt ballonklovnen Knud. Men det skal ikke skille os ad. Det er jo ikke et beskyttet navn. Nej, det er de selvfølgelig ret i. Det kan man da godt sige. Det er det da bestemt ikke. Det kan mange klovner jo vide. Ja. Jamen ved I hvad, så vil jeg da sige mange tusind tak for deres imødekommenhed. Og hvis jeg som sagt får lov til at henvende mig igen, så... Gør de endelig det? Gør de. Må jeg lige have det her på plads, det jeg har noteret, ikke? Endelig så. Det. Tusind tak for det, fru Kirsten Krebs, fru Hørsholm. Tak skal de have. Hvem er vitteren? Ja, tak. De hører sikkert fra mig. Ja, det er godt. Hej. Ja. Farvel så længe, og tusind tak. Farvel. Hvem er vitteren? Hvem er vitteren? Rasmus, vil du være venlig at vågne op? Sissel, ring til Allan. Med det samme. Inden den heks får fat i ham. Ja. Skal jeg ikke give Rasmus noget vand? Nej. Kom da, Rasmus. Jeg ringer til Rasmus, eller til... Ring til Allan, skynd dig. Ja. Jeg skal også lige finde hans nummer. Hvad skete der? Kom nu, Sissel. Det er et spørgsmål om liv eller død. Vågn op! Jeg tror, jeg besvimer. Jeg skulle en gang ringe. Må jeg ikke godt gå hjem? Nej, du bliver her! Kirsten? Shhh! Hold kæft! Allan, det er Kirsten Birgit her! Hvis du bliver kontaktet af en privatdetektiv, hvem er? Hallo? Øjeblik. Du bliver højst sandsynlig kontaktet af en privatdetektiv med navn Hvem er vitteren? Du skal bare fortælle, at du ikke ved noget som helst om, hvor klovn Knud er taget hen den 2. juni 2016. Vi så ham ikke tage afsted. Vi ved ikke, hvor han kørte i. Ingenting som helst. Så lidt information som overhovedet muligt, Allan. Hende har jeg da talt med. Hvad har du? Hende du var der i går. Jeg var nede på street food, jeg fik det der cheesecake, så kommer jeg hjem, så går jeg i gang med en af de der store favoriserier, jeg skal i gang med. Så bliver jeg færdig med den, jeg går ned med affald, så snede det affaldskontainer. Ja, her i Aarhus, der er de jo nede, i jorden. Og så står der sådan en kvinde med hele hånden nede i papircontainer. Og så pakker hun den ligesom op, så kunne jeg se, at hun havde sådan også, for enden af den havde hun sådan en tang. I kender den der fra parken, der går der, det der samme affald. Og så får vi øjekontakt, og du ved, det er sådan et blik der, der siger både, på den ene side siger det både goddag og farvel på samme tid. Og så siger hun, nå, du skal have mit affald. Så siger jeg, ja, det skal jeg. Og så siger hun, så spørger hun til mig, nå, hvordan går det så? Så siger jeg, det går da bare så godt, tak. Og så fortæller jeg lidt om street food, jeg fortæller lidt om cheesecake, jeg vil have lavet den her kæmpe frøsjes. Så siger hun, nej, sådan en, den vil jeg virkelig gerne smage, så siger man. Og der, allerede der tænker jeg bare, fedt mand, fedt. Endelig en, der ligesom kan lide de ting, jeg godt kan lide. Så kommer hun med op i lejligheden, og jeg har kun lavet en på det andet tidspunkt. Så den deler vi så, og så sætter vi os ved bordet, og vi spiser den af en ske, og taler lidt om løst og fast, og så spørger hun ind til mit liv, min lejlighed, du ved, hvor meget koster den om måneden, sådan. Kan man leve af at være speaker? Jeg siger, ja, det kan man da, jeg har lige været i Anders podcast. Så der fik jeg godt, der gik nogle penge, men altså... Så først spiser hun meget hurtigt og meget interesseret, og så bliver det selvfølgelig langsommere og langsommere. Hun fiser en gang op. Det var egentlig det synes jeg egentlig var mest overraskende. Nå, men så fortæller hun så om en af hendes venner, der er blevet væk, klovn Knud, så siger, det er sjovt. Det er pudsigt.
Fordi ham havde jeg også bestilt til min fødselsdag, men han kom ikke. Hvad? Ja, ja, og så spørger hun, om hvem var der ellers, så siger man, det var både... Hvorfor sagde du, han ikke kom? Det havde vi da aftalt. Det havde vi aftalt, han ikke skulle. Og det er to. Så spørger hun, hvem er... Hvorfor? Så spørger hun bare, hvem er der ellers? Så siger hun, Allan! Kirsten Birke Sjøtskreds Hotsholm, Allan Olsen, Rasmus Brun... Stop dit narrativ, Allan! Hold inde! Jeg er lige glad med at høre om Ferrero Rocher og stor portion af chokolade. Du ringer til den... På hver detektiv, det er engang til, at siger, du har taget fejl. Jamen, jeg har da ikke... Du jeg siger... Har ikke nummer. Du må da have fået hendes nummer. Var hun en privat detektiv? Hvorfor inviterer du bare folk med op i din lejlighed, som du møder med en container, Allan? Åh, nu ramler det. Nej, ramler stop! Det. Hold hovedet koldt! Hun sagde, hun gerne ville smage sådan noget. Så siger hun, det skal hun da have lov til. Så kommer hun da med op. Hun kan jo tage dit fingeraftryk. Hun kan gøre det ene eller andet op i den lejlighed, din idiot. Hun tog godt nok resten med hjem. Hun tog også min andel med hjem. Allan, du ringer til hende med det samme og siger, at du desværre var så fuld til din egen fødselsdag, at du har glemt, at klovnen Knud kom. Men du kan se på nogle billeder, du har taget, at han er, at han var der. Hører du? Jeg skal så må du slå hende op i telefonbogen. Under V. Hvem er vinderen? Du gør det, du tager telefonbogen, og så åbner du der, hvor du har en idé om, at V vil være. Allan, hør efter. Og så hvis... Hvordan stager du hendes navn? V-E-M-M-A. V-E-M-M-A. V-A. V-E-R-A-N-N-E-N. V-E-M-M-A. Hvis du slår op på U, så er du kommet for kort, så skal du gå videre, Allan, ikke? Og hvis du kommer til xylofon, så er du kommet for langt. Ja. Og hvad skal... Jeg kan... Du skal bare sige, at du har glemt, at hun kom. At han kom, klokken Knud kom. Men du aner ikke, hvor han tog afsted, hvor han tog hen, eller om det var hans sidste job den dag. Hvorfor skal vi ikke tale om, jeg aftaler? Jeg kan ikke... Gør nu bare, som jeg siger. Gør, som jeg siger! Han kom den dag, jeg ved ikke, hvor han tog hen. Det er det, jeg skal præcis, sige. Ja. Og han havde klovnetøj på. Og han virkede optimistisk, men havde det streg for melankoli, som enhver klovn har. Godt, Allan. For fint. Gør det nu. Nu. Nu! Sissel, nyheder. Og nu. Live for... Vi er færdige. Harligt. Kirsten. Hvad gør vi? Hvad hvis den der privatdetektiv ringer til os? Hvad fanden siger du, vi? I kører præcis den samme historie. Hvilken I har historie? Hørt mig. Jamen, I har hørt mig. Islands. Min! For Allan laver sin om. Men... Hop. Lad være at gå i panik. Så begynder man at lave fejl. Jeg er i panik for helvede. Jeg er lige besvimet. Hvad er du også for skvat? Når det bare brænder en lille smule på. En lille smule? Hun kunne jo overhovedet ikke finde hoved og hale i noget som helst. Hvem er vinderen? Vel? Hvem er i øvrigt? Hvem er vinderen? Jeg aner det ikke. Privatdetektiv, tror jeg. Fanden så også! Hvem fanden? Hvilken klovn er også gift? Jeg tror da, de var singler alle sammen. Uden familie, ellers så bliver man vel ikke klovn. Det der ramler. Det ramler det. Nej, her. Uden lige ingen forbrydelse. Jeg synes, vi skal gå til politiet, og så fortæller vi det hele. Uden lige ingen forbrydelse. Læskede Karl har gjort stort... Nej, men jeg tror, de vil kunne forstå situationen, hvis vi bare forklarer... Nej, politiet kan aldrig forstå! Lad være at gennemlæse nogen forklaring. Lad være at skrive under på noget som helst. Kirsten? Ja, hvad så? Tænk lige, om vi lige alle sammen lige skulle tage et lille krisemøde. Jeg er virkelig ikke på toppen. Altså, jeg synes... Er det influenza igen? Nej, det er ikke influenza. Hvad så? Hvad er det? Hvorfor står jeg ligner sådan to sørgelige masker? Jeg har overhovedet ikke sovet i nat. Jeg er fuldstændig kvæstet. Jeg ved ikke hvad. Altså, jeg tror simpelthen, jeg er bange for, at det er karmaen, der rammer os. Lægger du på en sort affaldssæk? Om jeg hvad? Lægger du på en sort affaldssæk? Nej, jeg lægger hvis du lægger en sort affaldssæk ned under dit land, så sover man som baby. Det er ikke fordi, at det har noget at gøre med inkontinens eller noget som helst. Det har noget at gøre med, at det fanger varmen om ryggen. Nej, det har noget at gøre med, at vi kom til at slå en klovn ihjel. Ikke også? Og vi begravede ham på Birkedø. Hold nu op. Og men til... der er en privatdetektiv i hælene på os. Og jeg blev ringet op i går. Præcis. Og... Lad os nu lige... Hvad siger du? Jeg blev ringet op i går. Ja.
af hvem er? Ja. Hvem er vederen? Ja. Ja? Lige præcis. Det gjorde du vel også, Sissel? Ja. Men I holdt jer vel bare til historien? Ja, han var der, han optrådte, han tog afsted igen, vi aner ikke, hvor han er taget ind. Ja, og vi drak ikke noget. Der er ikke noget ulovligt. Og vi drak ikke noget, vel? Nej, vi drak ikke noget. Nej, vi drak ikke noget. Noget, ikke? Gjorde han det? Du skal jo ikke udtale dig om alle mulige ting, som du ikke kan huske. Husk, hukommelsesvigt er din ven. Jamen, jeg kan ikke huske, om vi aftalte, at vi havde drukket. Du skal bare lade være med at sige, det kan jeg ikke huske, for det kan betyde 100 ting. Der er tale om en privatdetektiv, som efter... Altså, som virker totalt inkompetent. Det ved jeg nu ikke. Ikke sandt? Hun aner hverken ind, ud eller ind, og kan ikke huske... Hvor har du det fra? Hvad er det for noget? Hun kunne ikke engang mit navn. Altså, hvad siger det om en privatdetektiv? Du har jo et langt navn. Prøv at høre her. Hun har ingen lovlig hjemmel. I skal bare svare på en spørgsmål efter bedste evne, og så er der ikke mere at gøre. Lev livet fuldstændig normalt. Der er ingen, intet lige. Ingen. Jeg kan ikke leve livet fuldstændig normalt. Jeg sidder bare og kigger direkte ud i luften. Du skal... Jeg er fuldstændig... Der er fuldstændig... Vil du være venlig og forholde dig fuldstændig i ro? I skal begge to forholde jer i ro. Ingen panik. Lev livet. Ingen... Kirsten. Lad være med at gøre noget ud over det sædvanlige. Må jeg komme med et forslag? Og hvis det fortsætter, så går vi Marilyn McCann. Marilyn McCann-vejen. Hvad gør vi? Hvilken vej? Så går vi ud i medierne og siger, at det er en sag, som berører os dybt, og vi vil gøre alt for at finde... Og kloven Knud, ikke sandt? Vi går ud med nogle metaldetektorer, eller klovnedetektorer, eller et eller andet, ud og leder på en eller anden hede et eller andet sted, ikke? Men der er vi ikke endnu. Det skal nok drive over. Jeg foreslår bare, at vi gør det, at vi går til politiet. Nej! Og så, så stopper festen. Jamen, Kirsten. Du skal overhovedet ikke gå til politiet. Du skal ikke give nogen forklaring. Jo, for du hvis... skal ikke gennemlæse noget. Du skal overhovedet ikke skrive under på noget som helst. Det var jo ikke os, der slog kloven Knud ihjel. Nej. Altså det eneste, vi har gjort, det er jo at begrave ham. Og det var forkert. Men det var Allan, og det tror jeg. Olsen, der besluttede, at han skulle tage en ballon hen over hovedet, ikke sandt? Og det var os, der rullede ham ind i et tæppe og overhængede ham med læsket kalk og beravede ham på Virkedø. Så nu holder I begge to fuldstændig op. Men tror du ikke godt, at de ville kunne forstå, nej, at vi handlede i panik? Nej, det tror jeg ingen ville kunne forstå. Slap af, begge to. Træk vejret dybt. Tag en polet. Træk vejret gennem læsen. Jeg synes ikke, du skal tage den. Allan, hvad så? Jeg vil bare sige... Den er reddet. Hvad er reddet, Allan? Fik du fat i hvem er i går? Jeg ringede til hende der privatdetektiven, hvem er værnavn. Og så sagde jeg... Du mente selvfølgelig den klovn, der var til festen. Altså, det er fordi, jeg sagde, det husker jeg lige, da du kiggede ud af døren. Og så sagde jeg, ja, han kom jo, han lavede alt muligt. Han havde tallerken på en pæn, som han sagde over på mine fingre. Han havde lavet en lille babypud af nogle balloner, og så tog han lidt igen. Der er der ikke nogen tallerken? Skide godt, Allan. Det har jeg fuldstændig glemt. Det er ligegyldigt. Han er en klovn. Han har lavet alle mulige klovnetricks. Generiske klovnetricks. Ikke sandt? Mm-hmm. Fint, Allan. Så sagde hun, nå. Ja, jamen, den er god nok. Det er bare fordi, jeg kom til at forveksle den klovn med en anden klovn. Altså, sagde jeg, de er jo ikke til at kende forskel på de klovne ting, altså. Og så sagde hun, det var noget meget sjovt, så gik jeg meget af det. Og så sagde hun, nå, men det var bare det, og så sagde hun, jamen, det var godt at få det på plads. Grinte hun, Allan? Der kan I selv se, hun er komplet modulig. Hvad grinte hun af, siger du? Det der med, at man ikke kunne kende forskel på klovne. Hvordan reagerede hun? Så sagde hun, jamen, jeg kan jo historien bare, hun sagde, ha, altså, hun grinte meget af det, og det grinte jeg også af. Var hun sådan, nå, så er det en misforståelse, eller hvad? Det sagde hun ikke noget om, så hun grinede bare. Men hun grinede? Men grinede hun af dig, eller grinede hun af, at det hele var en misforståelse? Fald nu ned! Allan, nej, jeg kan ikke falde ned! Jamen altså, hun sagde, det hun sluttede af med, så siger jeg, nej. Men det var bare det, jeg ville, så sagde hun, nej, men det var rigtig godt at få det på plads, tak for hjælpen. Så sagde jeg, at det er bare godt, du, hej hej, så siger hun hej hej, og så tror jeg, og så lader vi på. Jeg tror ikke, vi hører mere fra hende, det tror jeg så ikke, vi gør, det er nødt til at sige. Og det bliver heller ikke noget problem for fremtiden, fordi jeg går under the grid. Eller off the grid, kunne man også kalde det. Du skal ikke gøre noget ud over det sædvanlige, Allan. Du skal bare leve dit speakerliv. Er I bekendt med termen hiding in plain sight? Mm. Ja. Jeg vil ikke få mig før, men fordi jeg har glemt at betale min husleje. Hvad er det, du siger, Allan? Da du glemte at betale din husleje? Ja,
på et tidspunkt, så jeg glemte at betale min udlejer. Det er ikke det samme, Allan. Min udlejer, han var sådan, han var ikke, han var svær, han kom ikke rigtigt, han skal man ikke komme. Nå, men så bare ved jeg, så alt mit skæg er, så tog jeg sådan en egenlejer, og tager en helt lille tynd overskæg på lidt. Og så smækkede jeg en fest ombo, så bum! Jeg faldt fuldstændig ind i mængden med publikum og med Ørken Sønders turné 2011 med varm luft i Kanadgrænd. Og jeg, altså, jeg stod jo fandme, jeg stod 3 uger i deres merchandise-bål, uden der var nogen, der opdagede noget som helst. Der er ingen, der kan have forskel på hinanden til de shows. Så nu har jeg farvet mit hår, ligesom alle de der, alle kæresterne til Jason Bourne, de gør. Og så... Hvad? Hvem fanden er Bourne? Jason Bourne. Jason Bourne. Det er som det, Jason Bourne. Ham fra The Bourne Identity, ham der fra The Bourne Supremacy, ham der fra The Bourne Ultimatum, The Bourne Legacy. Jason Bourne. Nå, anyway, jeg har fundet min store hat frem og min trenchcoat, og jeg skal billet til Lufthavnsbussen, det er kontant. Du skal ikke tage ud og rejse, eller du skal blive hjemme! Nej, jeg skal bare til Legoland, jeg er i Billund, ikke? Og så de åbner min her 1. april, og så bliver jeg dernede, og jeg har booket piratværelset, det er skide dyrt i længden, men altså, må jeg lige se, hvad jeg gør med det. Men, og så hvordan er det off the grid? Allan, slap af! Nu slap af alle af! Ja, det siger jeg også. Lad være med at fortælle noget ud af det sædvanlige, Allan, du skal ikke tage i Legoland og gemme dig. Du skal bare blive hjemme og fortsætte dit liv. Man kan ikke gemme sig i Legoland. Jeg har booket værelse. Jeg skal derned. Hvordan er det off the grid? De har lagt kostumet frem. De har piratjakken, du ved, den der papegøjen af Lego. Alle tingene er jo Lego. Det går galt, det her. Jeg forstår godt, at alt er Lego i Legoland. Vi går til politiet. Vi går til politiet. Det der, det er simpelthen så langt ude. Du bliver hjemme, Allan. Aflys den tur. Han begik selvmord. Nej, I skal ikke komme med noget som helst. I kan overhovedet ikke huske, at den klog foretog sig noget som helst. Og vi gjorde det, men... Tis her stille! Skal ikke bare ringe nej, op nu der. Er det mig, der har talekonkylien. Hvad er det for en konkylie? Det er en metaforisk konkylie. Fra William Goldings fantastiske fluernes herre. Ti stille. Den med ham den tykke, der får sådan en stik i hovedet til sidst. Ja, ham med brillerne. Ti stille. Nu hører I alle sammen meget godt efter. Vi lever vores liv fuldstændig, som vi har gjort indtil da. Koncentrer jer om arbejdet. Hvis hvem af vennerne ringer en gang til, så følger I bare ens anvisning og svarer så vagt som muligt. Det er et år siden nærmest. Der er ikke nogen, der kan huske hverken det ene eller det andet, og det var en fest, der fik ved at spise. Jeg er ikke helt sikker. Måske det ene, måske det andet. Han tog afsted igen. Mere ved vi. Ikke færdig, bum! Er det forstået? Det er, når man begynder at gå i panik, så går det galt. Se bare på Flemming Østergaard og Glistrup. De fyrer beskyldninger til højre og venstre om det ene eller andet. Det er da ikke til at holde ud at høre på. Vel? Men alle holder tæt. Det er en fuldstændig vandtæt loge, det her. Tips! Ja, så spørger jeg bare. Allan? Ja? Har du fortalt noget om det her til nogen? Jeg vidste. Nej! Jeg vidste! Allan! Jeg vidste! Hvem skulle jeg fortælle det til, om jeg må spørge mig? Jeg siger jo ikke. Så du har ikke fortalt det til nogen? Du har ikke fortalt det til nogen? Du skal ikke fortælle det til nogen. Du skal bare tie stille. Men hvorfor svarer du så ikke bare? Hvorfor siger du så ikke bare, nej, selvfølgelig ikke det? Du trækker på det. Jamen, jeg skulle da lige tænke mig om. Det er jo et år siden. Men det har jeg ikke. Jamen, du må da kun huske, om du har fortalt nogen. Lad nu være med at gå i panik. Det er præcis Østergaard og Glistrup. Jamen, jeg er i panik. Fordi det ender med, at Østergaard han sender en pressemeddelelse ud og giver Glistrup skylden for at holde de kurser kunstigt op, ikke? Selvom alle børsmælerne i den her sag kan høre, at Østergaard har stået og råbt til Glistrup i telefonen, når de har købt aktier og holdt dem kunstigt op til næste dags åbning. Vi skal bare tie stille! For nu er jeg tie stille, og nu har vi nyheder. Alle holder deres kæft. Er det forstået? Sissel, kør! Det er svært at lade være. Kirsten, vi kan jo ikke sove. Sip! Må jeg have lov til at bede om ro? Vi taler overhovedet ikke om det mere. Vi kører vores helt almindelige liv. Du tager i tårerhallerne, og du tager ud og... Ja, hvad du end du laver. Hold nu kæft, Sissel. Du har ikke længere noget uskyldigt lam. Overhovedet ikke, faktisk. Så nu må du lige vågne op og mæge som en voksen. Jamen... Jamen, så siger jeg... Parat. Kom nu, sig det, som du gør. Klar, parat, skarp. Og nu, live radio. Jamen, de er da morsomt med Østergaard og Glistrup, ikke? Med de der kursmanipulationer og parkenaktierne, ikke? Nu siger Østergaard, at det hele var Glistrups skyld.
Fordi det var ham, der ringede til børsmælderne lige inden lukketiden på børsen og købte aktier i deres eget selskab, for at når de så åbnede dagen efter, så var de kunstigt holdt op, ikke? Mm. Men alle børsmælderne siger, at man kunne høre Østergaard stå og skrub og skrige i baggrunden. Skrub og skrige? Køb, køb, køb! Ja. Ja, det er da morsomt. Skal vi... Nå, for, der er gang inden i dag. Nå! Jeg synes ikke, du skal tage den. Sip, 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 sip. Hvad? Det er Kisser. Ja, hej Kisser. Det er Preben. Hej Preben. Hvor er det hyggeligt at tale med dig. Ja, tak skal du have, lige mod dig. Men ved du, jeg måtte bare lige ringe til nogen, fordi jeg... Det er en lille smule rystet i dag. Hvad så? Hvad er der sket? Hvad skete vel? Jamen ved du hvad? Altså... Jeg har lige været en tur op nordpå, ikke? Jeg havde lige et par fridage, og så tog jeg op i sommerhuset og skulle hygge mig lidt, ikke? Så har der simpelthen været indbrud derop. Nej. Og det, jamen, ved du hvad, det er så rystende. Og vi har været... Altså, det siger du ikke. Det er fine sommerhus. Ja, hvad mener du? Så jeg er en lille smule shaky, altså. Det kan jeg da ærligt talt godt forstå, ven. Ja, ja. Smadret en rude, og så er der en, der har været inde og har... Ja, altså lavet en masse ulykker. Nej. Og jo, og det, altså... Det, var noget, de, hvad der det, skete det, derinde? Hvad der skete derinde, Preben? Jamen, der, altså, det er jo alle lamperne, der er klippet ned, ikke? Bare, du ved. Ja. Men nu er det, altså, det er jo heldigvis, at det er jo ikke nogen stor ting, vel? Fordi de lamper, der er hængende, det er jo... Det er da forfærdeligt at vide, at der har været nogen ind i ens hjem, en fremmed. Det er da en voldtægt. Det er det, hvad? Det er jo det, det er, ikke? Altså... Men det er ikke så slemt, altså det er mest det der med, at der har været nogen, fordi ja. Ikke så meget det, der er taget, fordi det er ligegyldigt, det er småtingsafdelingen, altså de der lamper ganske vist lignede de behov, men det er jo fake det hele. Jeg har jo ikke sådan noget hængende, vel, det er jo klart. Så det er bare nogle kopier, og så er det også, ja, det er helt tåbeligt, det er åbenbart en, som overhovedet ikke har forstand på en skid, der har været derinde, fordi der var et maleri på væggene, som, altså folk, der ikke har forstand på det, vil tro ask og jord, og det er selvfølgelig bare noget, Søren har sat sammen. Fordi Søren er skide god til at male, så der er der så nogen, der har... Hvad er der dog gjort ved det? Ja, sagt rent ud, smurt faces, altså. Nej. Jo, ved du hvad, det var så ulækkert, og det stank jo selvfølgelig. Hvor er så, det dog rejsesfuldt? Men ved du hvad? Jeg giver Schengen skylden. Hvad for noget? Schengen? Hvorfor det? Ja, nu, der kan du køre lige fra Rumænien op til Nordjylland i en varevogn. Ikke? Og så bare gå ind og klippe alle lamperne ned. Ja, nu synes jeg nok, det har vi jo været inde på før, ikke du og jeg. Det er jo ikke, man skal jo ikke være så generaliserende, vel, før man finder ud af, hvad det er. Jeg har jo heldigvis en mulighed for at få det opklaret, fordi der er jo kameraer over det hele, og det hele er jo blevet optaget, så... Hvad? Nej. Jeg siger, jo, alt er jo optaget. Altså, det er jo det, der er så glimrende, ikke? For der er jo kameraer over det hele. Så jeg har ikke set det igennem endnu. Jeg har det faktisk... skal du ikke gøre, Preben. Man kan blive så frygtelig, frygtelig ked af det, når man ser sådan nogle fremmede gå rundt og rumstere og vandalisere ens hjem. Nej. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvem der har gjort det. Så derfor så jeg har faktisk hyret en... altså nu, jeg har selv de der filer endnu, men jeg skal lige bare trykke på en knap send, så har jeg hyret en... Jeg har faktisk hyret en privatdetektiv, som jeg er blevet anbefalet, og hun skal være skidegod. Ja, det er en, hun har et mærkeligt navn. Hvem er Veranen, hedder hun? Og hun er rigtig god. Så hun får den nu her i eftermiddag, og så skal hun gennemgå det hele. Ja. Og ja, så får vi jo meget hurtigt opklaret. Nej, så tror du ikke, du skal finde en anden. Hvad med at sende sagen ind til politiet? De er meget arbejdsomme, har jeg hørt. Nej, men du ved, hvordan det er. Så skal det sendes med PostNord, og det kan jo gå flere måneder. Nej, det orker jeg ikke. Jeg har faktisk hyret hende her, og jeg tror, det kommer til at gå ret hurtigt. Altså, hun lovede mig. Jeg talte med hende her i sidste uge. Hvor meget er så privat? Hvor mange sager har hun overhovedet opklaret? Jeg synes, du skal gå til de officielle myndigheder, Preben. Det mener du? Jeg synes, det vil jeg bestille særligt, når det er dig. Du ringer og bare siger, at det er Preben Christensen. Så stryger den der lige ind som prioritet nummer et. Nej, det tror jeg ikke. Altså, jeg tror, nej, de har rigeligt at se til. Altså, det her, det er jo en mindre sag. Ja, men det er da også et sidespor, ikke... at man skal til at høre private vagtværen alle steder. Vi betaler jo altså vores skat i det her land, så må ikke, at politiet også skal arbejde lidt for de penge, Preben. Jo,
men det kan også godt være, men jeg har, nu har jeg jo så, jeg har også gemt kopier af det, det hele, ikke? Så jeg kan sende et både til politiet og til, hende der privatdetektiven. Men jeg satte så nu meget på hende, fordi hun fortalte mig, hun havde opklaret et par ting før. Altså, og så hende er det jo ikke rigtig nogen, der kender, så hun kan gå sådan ind inkognito, du ved. Hun er det er bedre end politiet. Politiet, det bliver så officielt, du ved. Nej, jeg tror, jeg vil holde fast i det. Men hvordan går det med dig? Har du det godt? Ja. Jeg har det rigtig godt. Tak, fordi du spørger. Nå. Ja, selvfølgelig. Og er der sket noget meget spændende i dit liv, eller? Nej. Altså, jeg ved jo... Nå. Overhovedet ikke. Hvad med dit? Slet ikke. Jamen, jo, altså, mit, det er jo... Når jeg så arbejder jeg jo med min meget gode ven, Gita Nørby, i øjeblikket. Mm. Og vi har jo altså en fest, ikke? Altså, det er meget fantastisk. Hvorfor har du fortalt det med vores ord til Gita? Mener du vores ord? Vores ord? Vores sprog? Nej, det har jeg ikke. Nej. Elovitkor. Nej. Det er ikke vores. Nej, det er der. Vi står oppe i sommerhuset. Jeg husker så tydeligt, at du skal koge vand til en kop kaffe. Og så siger du, jeg sætter lige vand over i elovitkoren. Nej, jamen det var jo en joke, lille kisser. Altså oprindeligt stammer den altså fra Gita. Det kan godt være, jeg ikke har fortalt dig det. Men altså, elovitkor er jo ikke... Det var bare for sjov, jeg sagde det den dag. Elovitkor er jo en rigtig person. Det er faktisk en skuespiller danser, som har levet. Hvem er det? Han er død for mange år siden. Ja, men derfor kan du vel godt sige hans navn? Ja. Elo Witkover, det hedder han. Gud, ja. Og så, jeg synes, det var sjovt at sige, at min Elo Witkover, ikke? Altså, ja. Dengang, det var bare en joke, og vi havde også fået lidt at drikke den dag, ikke? Så... Ja, det var jo den anden ting. Tror du ikke, det der indbrud, de har jo... At, jeg ved ikke, hvor mange, der var virkelig blevet drukket snaps, altså jeg kunne se, der manglede... Så er det østeuropæer. Så er det helt klart østeuropæer, ja. Det kan være, de har taget forbi Sverige for at sælge noget af spritten. Nej, der var ikke taget flasker, der var bare drukket. Jeg kunne se, der var taget af min yndlingssnaps, som er valnøden, den var jo... Ja, det var 3/4 næsten, der var væk. Og den er også god. Ja, du har jo smagt den. Ja. Du ved, hvad den er. Ja, du kender den. Den er rigtig god. Det er faktisk din yndlingssnaps, er det ikke det? Jo. Ja. Nå, jeg skal nok lave en til. Laver du endelig en til? Preben, jeg bliver nødt til at løbe nu. Tusind tak, fordi du ringede og informerede dig. Jeg er meget ked af at høre det. Ikke? Ja. Men ved du hvad, jeg finder ud af det hele. Jeg skal nok holde dig underrettet, når jeg ved lidt mere. Ikke? Jo. Det er godt, men have det rigtig, rigtig godt. Ikke at nyde. Livet. Det er bare det samme til dig i hvert fald, Preben. Ja, tak skal du have. Tak. Hej. Det er godt. Hej. Nu ramler det hele. Nej. Nu har vi tænkt os om. Nu ramler det hele. Chips! Jeg gider ikke høre på det klunkeri. Det er også nogle virkelig dumme østeuropæere, der ikke har kunnet se, at det var dansk design, det der. Eller det ikke var dansk design. I lamperne af mig. Jeg tænkte bare på kopier. Halvanden flaske valnød snaps. Jamen har du ikke haft dem hjemme på Dalkas Boulevard? Du kan gå og kigge på dem. Jeg går da ikke og kigger på lamper. Jeg tror, det var sådan noget, Cecil, du kunne se ved det blotte øje. Kør! Og nu, live fra Radio 24/7. Ja. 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 Det er Rasmus. Rasmus, det er Allan. Det var fordi, jeg kom til at tænke, det er fordi, du spurgte mig det der med, hvorfor jeg ikke svarede lige med det samme. Og det var bare, jeg synes, det var lidt, ja, det er fordi, jeg har en dagbog, ikke? Som jeg skriver i, med sådan en lille lås på. Ja. Og så, jeg har muligvis skrevet noget den dagbog, men jeg er lidt i tvivl. Men bare roligt. Hvad har du skrevet? Jeg har måske skrevet noget om den første dag i den dagbog der. Og så... Ja, men bare roligt. Nøglen er blevet væk. Der er ingen, der kan få den lås op, når man finder dagbogen. Hvis man finder dagbogen, det gør man ikke. Hvor er dagbogen? Jamen, det er det, jeg ikke helt ved. Hvad? Altså, der er et eller andet sted her i lejligheden. Det er jeg 100% sikker på. Men lige hvorhen, det ved jeg ikke.
Allan, jeg har en idé. Jeg er simpelthen der, hvor jeg siger, at du skal brænde din lejlighed ned. Det hele ramler herover. Men du kan ikke brænde lejligheden ned? Jo, altså hvis du ikke kan finde din dagbog, så må du brænde din lejlighed ned. Det er den eneste løsning, jeg kan se på det her lige nu. Jeg må sige, jeg selvfølgelig heller ikke læst særlig godt efter den. Hvad siger du? Jeg har ikke læst særlig godt efter dagbogen, så det kan være. Nej, men Allan. Men det er bare fordi, jeg tænker, det er ikke noget problem. Altså hvis nogen finder den, så. Har hun været i din lejlighed henne privatdetektiven? Ja. Hun er ikke. Du tror, hun er død. Det ved jeg ikke, Allan. Det er det, jeg spørger dig om. Vil du ikke godt. Jeg kigger lige en ekstra gang. Ja, ved du hvad, Allan, kig lige en ekstra gang, ikke? Kære dag, hvor herre bevares. I dag slog jeg en klovn ihjel. Det har du ikke skrevet, vel? Jeg kan ikke huske den præcise ordlyd, men altså. Men vi har jo ikke slået. Det er jo ikke os. Vi har jo ikke slået den klovn ihjel, vel? Vi har bare givet ham en begravelse. Sådan kan man jo se på det. Jeg er sikker på, at Karoli kan vente til det, hvis det endelig skulle komme til det. Men det gør det ikke. Alle holder deres kæft. Jeg skriver jo også altid, når byen, så vi kan bare vaske ud igen. Jamen, du må gerne brænde den dagbog, hvis du finder den. Ja. Lad være med at trække på det, Allan. Må det godt være sød at brænde den dagbog? Der er så mange ting i den dagbog, ikke? Ja, men helt ærligt. God betydning. Okay. Allan, vi er nødt til at lige. Vi har nogle andre. Altså. Ja, jeg kigger efter den dagbog. Tak skal du have, Allan. Hvor er det sødt af dig. Tilbage. Tak, fordi du kigger efter dagbogen. Det er jeg glad for. Farvel. Jamen, det var det for lidt. Hej, hej. Okay, men hvordan, altså. Kan det der. Altså, jeg har jo ikke noget med det der sommerhusindbrud at gøre. Måske kan vi bare slå Allan ihjel. Nej, vi skal ikke slå flere ihjel. Nej, det var også bare en strøgtanke. Jamen, så synes jeg, det med lejligheden, altså, jeg ved jo ikke om. Men kan man ikke få det til at se ud, som om det er ham, der har gjort det? Nej, stop nu. Stop nu en gang i to. Nu må I lige. Lad os lige holde det adskilt. Altså, dit indbrud i Prebens sommerhus, det har vi jo ikke noget at gøre med. Den står for din egen regning. Men, altså, hvis. Teknisk set var det jo ikke et indbrud. Ja, det var det jo jeg så. Jeg havde jo fået at vide, at jeg altid kunne sove der, hvis det var. Jamen, skulle det ikke have. Jeg kan jo gøre for, at I har lagt nøglen et andet sted. Altså. Hvem er vitteren? Jamen, hun. Hvem er vitteren? Privatdetektiv. Hvis hun ligesom får tegnet. Altså, det der, det er opklaret 100%. Det kan godt være, at hun ikke kan opklare klovnen Knud, men hun kan 100% opklare, når hun ser en videooptagelse af dig, der står og ligger en lort på Prebens. Det var da ikke min egen lort. Nå, undskyld. Det var en hundelort. Ja, så en hundelort. Fra Prebens hund. Ja, men det forrige okay, år. Det kan hun se. Den var helt hvid. Fint nok. Det kan hun se på filmen. Okay, fint nok. Og så har hun alt din DNA. Det var ikke min lort. Desuden er det jo ikke mystisk, at min DNA er i Preben og Sørens lejlighed. Nej, det er rigtigt. Men hvorfor? Okay. Stop. Lad os nu tænke os sammen. Hun ser optagelserne af dig. Du er færdig. Men om der så tegner sig et billede af en psykopat. Hvis hun har Allans dagbog, som. Så er han jo færdig. Så må han tage faldet. Jamen, han har blivet skrevet. Han har sikkert skrevet om os jo. Vi ved ikke, om hun har for den dagbog. For første øjeblik, jeg lagde mit årsyn på den idiot, der vidste jeg, at han ville blive vores undergang. Ej, det er faktisk Allan Olsen, der er skyld i den her, vil jeg sige. Hvad? Og så dig. Han så sagde bare, at det var et kejsernummer. Ja, og så. Og trække en ballon ned over hovedet. Men. Han afgør for, at klokken Knud er uprofessionel. Nej, men da han så dør der, så er det dig, der får den idé, at vi skal pakke ham ind i et gulvtæppe og tage ud og begrave ham på Birkedø, ikke? Fordi der ikke er nogen, der finder ham der. Men i øvrigt. Ja, men hvorfor i alverden men ringer man ikke bare til. Men er der skrevet om Birkedø? Okay. Worst case. Nej, det kan jeg slet ikke tænke til hende. Det er jo fængsel. Så vil boligen skilles. Mm-hmm. Ah, der er mange kvinder, der godt kan lide tanker om, at man har sådan en. Nej, det tror jeg ikke.
Bare rolig. Jeg skal nok finde på noget. Jeg finder på noget. Jeg må gå i tænkeboks. Jeg går i tænkeboksen. Nu går jeg hjem. Ja. Og så hører jeg ringen, drikker et glas rødvin, og så finder jeg på noget. Der er jo ikke nogen af os, der kan klare sit fængsel. Du kan godt sige, Lukas, selv i din krop. Du skal nok klare dig igennem. Du kan få lov til at få alle de smøger, du kan ryge. Du skal bare sælge din krop, Sissel. Det har jeg altså ikke lyst til. Nej, men det kan du blive nødt til. Jeg bliver bare fængselskonge. 2 dage, så er jeg. Så styrer jeg det fængsel. Det bliver ikke svært for mig. Jamen, du kommer til at dø i fængslet, Kirsten. Må jeg være fri? Ja, det gør du da. I min familie bliver vi langt over 100. Tag nu roligt. Det er bare en klovn. Kommer vi overhovedet i fængsel? Sip. Lad være med at tale om det. Hvad fanden gør vi? Hvad fanden gør vi ved Mavøren? Det er jo hende, der er problemet. Hun ligger ind med både optagelserne og Preben Sommerhus. Ja, men Preben havde backup, sagde han. Ja, men det kan man... Hvad vil du gøre ved det? Hvad vil du gøre ved de backup-optagelser? Malware. Hvad er du sådan... Malware, selvfølgelig! Vi får Ulla til at sende et link. Det er da det, vi gør! Vi får Ulla til at sende et link til Preben! Det er ikke så dumt. Og til hvem er Vejrenen? Så går der kluder i hele maskineriet. Det eneste, de får ud af de optagelser, det er en gammel reklamefilm med Ulf Bilgaard, der har været med i Cirkusrevyen i 30 år. Det er et bud, i hvert fald. Og samtidig bliver der installeret en bagdør ind i webkameraet, så vi kan finde ud af præcis, hvor meget hvem er Vejrenen ved. Ja. Og Allans dagbog? Ja! Vi inviterer hende herind. Hvem? Hvem er Vejrenen? Så er det Jan Hellesø. Trylle Jan! Til at trylle den fra hende! Nej, det er langt ud til det her. Han kan jo stjæle hvad som helst, uden at nogen opdager det. Han taler bare langsomt. Så skal han jo involvere sig det hele. På. Vi kan bare sige, at vi gerne vil have den bog. Det er ikke solbriller. Det er solbriller, han har på. Det er almindelige briller. Det er så nogen, så han kan smiske med øjnene, uden at nogen kan se det. Det er sådan nogen, der tilpasser sig. Hvis man er udenfor solen, så bliver det mørke. Hvis han er indenfor, så bliver det lyse. Det er ikke solbriller. Det er solbriller. Ja, det er jo så indbygget solbriller, men det er jo ikke rigtige solbriller. Er det en vigtig diskussion, synes du? Synes du, det er vigtigt at tale om Jan Hellesøs briller? Nej, måske ikke. Ja. Dagbogen. Allan, den idiot! Dagbogen. Men du ved ikke... vi ved ikke endnu... Om Vemma har taget den dagbog? Nej. Måske er det meget godt, det der med at brænde hendes lejlighed. Nu leder Allan lige. Mener du det? Jeg tænkte nemlig også. Nej, ikke før vi har fundet... Vi brænder, hvis vi finder ud af, at Vemma ikke har dagbogen, så brænder vi hans lejlighed ned. Så kan han jo bare brænde dagbogen. Ja, hvis han finder den. Jamen, det må da også være et eller andet efterladt fra Knud, som vi ikke har opdaget. Hvad skulle det være? Det ved jeg ikke. Et eller andet, hele et eller andet lejligheden er jo gået igennem med klorin. Jeg kan huske, jeg det stod med... DNA! Jeg stod med 2 klovnesko. Den smed jeg ned. Hvem havde næsen? Nej. Jeg har den ikke. Ej, jeg havde den ikke. Lad være med det der. Jeg havde den ikke. Nu synes... Det var Allan, han gik rundt med den på. Allan Olsen? Nej, Allan Olsen. Sønnen, den yngre. Gik han rundt med den på? Fuldstændig sindssyg. Hvorfor? Men havde den på i bilen? Så skal vi jo også brænde et eller andet af. Han havde den på hvis i bilen. Hvis vi først brænder lejligheden ned, så skal vi også brænde Allan Olsens nightliner ned. Og der er for mange gode minder i den nightliner til at brænde den af. Det vil jo svare til at brænde Roskilde Domkirke ned. Ah, der er ganske vist sket sjove ting i den nightliner. Men! Allan... Jeg så bare, han er nødt til at finde den dagbog og den næse. Ja, han leder nu. Så vender han tilbage. Jeg får Ulla til at sende et link til både Vemmer og til Preben. Og så er der ikke skyggen af data tilbage på de computer. Ja, det er en fin plan. Og så går jeg... Men er det klogt at blande Ulla ind i det her?
Ulla ved hverken. Jeg siger bare, det er noget med chemtrails eller et eller andet. Så hopper hun på den. Det er ikke noget problem. Jeg siger da bare, at Vimmer er en shapeshifter. Eller måske sådan en hvad de hedder, hvad hun kalder dem? En reptilian. Hvad skal det hjælpe? Jamen, så siger jeg bare, Ulla, vil du være med i den menneskelige modstandsgruppe, eller vil du ikke? Det vil hun selvfølgelig gerne. Og så sender hun et link til Preben Christensen. Han er med på det. Det er... Preben Christensen er jo død for mange år siden. Har du kørt det? Hvad? Preben Christensen er død for mange år siden. Nej, han er blevet erstattet af en reptilian. Nej. Nu synes jeg simpelthen... Det er jo ikke noget, jeg tror. Det er noget, jeg skal have Ulla til at tro. Nå, for helvede. Nej. Det kommer vi ud af. Det er ikke noget problem. Første skridt malware, derefter dagbog. Så må vi se, hvem jeg finder på. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Bim, bum, basse. Shisk, shask, shusk. Er du i godt humør i dag? Jeg er faktisk i glimrende humør i dag. Det er meget imponerende. Fordi? Fordi hvad? Fordi Preben har åbnet sit link fra Ulla. Det kan Ulla se. Så nu står hele lortet og kører i rundhul og ryger. Han kan ikke få adgang til nogen som helst af de filer, der ligger på i nogen af hans IT-systemer. Det hele har virket. Kørt ind og ud af hinanden. Ja, de har ikke skid på mig. Ikke en skid. Det eneste er hende der, Vimmer. Vimmer ved anden, det kan jeg ikke have. Ikke har åbnet sin endnu, men det skal han komme til. Hun har vel ikke stået op. Hun har ikke åbnet den. Ikke nu, men nu lige der. Men har hun fået optagelserne fra... Det Preben? Sagde Preben jo, så det må jeg gå ud fra. Men under andre omstændigheder kan der men ikke... Men har hun set dem? Kan der vel ikke gøre nogen skade? Det er jo fuldstændig ligegyldigt, hvor meget hun har set. Hvorfor det vigtige er, at det ikke kan bevises. Jamen, hvis hun har set, at du render rundt og smadrer Preben og Sørens sommerhus... Hvad så? Jamen, så ved hun da, at du er fuldstændig sindssyg. Men det kan da ikke bevises i retten. Hvordan kan det bevises? Jamen, det... Slet ikke, der kan roligt sidde lige ved siden af. Jeg har altid sagt, jeg tager det roligt, men jeg er rolig. Ja, jeg forstår ikke, du har nerver til det der. Jeg ser klovne overalt. Leve nu lidt på kanten, Rasmus. Jeg kiggede ud af mit soveværelsesvindue i går. Jeg var stensikker på, at jeg så en klovn. Ude i busken. Så jeg kiggede op på mig. Ja? Ja. Det gjorde det jo sikkert også. Hvad? Hvad for noget? Ej, det er jo noget, jeg de der begynder at være over det hele. Det er ikke noget, når folk er begyndt at slå mig ihjel. Nej, men... Jeg fik bare øje på sådan en klokke. Gud, det er også, hvad det hedder. Jamen, det er jo mageløs dag i dag. Ej, det er det altså ikke. Det kan jeg love dig for, det er. Folk, de kommer jo til at sidde på stilkerne ude for at vente, hvornår weekendens podcast kommer ud, så de kan komme i fredagshumør over og lytte til, ikke sandt? Jo, men alligevel, og prøve med sådan et godt humør der, det synes jeg... Altså, det skulle de ambitiøst nok på en dag som den her. Jeg synes, vi skal... Men hvorfor ikke stille sig selv nogle udfordringer, Rasmus? Udfordringer? Det er en udfordring. Er det ikke en fin nok udfordring at være presset? Ja, jeg ser det sgu som en udfordring. Det må jeg sige. Alt det her. Der er ingen grund til at lade det gå på. Desuden så skal det jo allerførst til allersidst summa summarum kunne bevises i retten, Rasmus. Det er der jo ikke noget, der kan. Carl Holst, det kan bevises, at han har brugt en kommunikationsmedarbejder. Men det kan ikke hænge fast. Det ryger som af vand på en gås. Det her retssystem, det er jo ikke til noget som helst. Bjarne Corydon, han kan skride ud af landet. Hvorfor skulle man så ikke kunne? Men det er da kun, hvis man er politiker. Og det var jo ikke engang, der ikke, hvis man teknisk er ganske... set også var det jo en uforsvarlig klovn, der lavede et nummer, som man overhovedet ikke var trænet til. Vi kan da ikke gøre for, at han ikke øver sig. Nej, men vi begravede ham jo. Jeg spiller djævelens advokat her. Jo, men vi begravede ham jo. Jamen altså... Skaffede hans lige af vejen. Det er da bare en god kristen begravelse. Er det sådan, det er ikke... medmenneskelighed. Ej, det kan man jo ikke. I indviet jord. Ja. Jamen, hvad skal vi sige i den podcast så i dag? Altså, jeg er slet ikke fredag som jeg. Lad bare mig om det. Bare du pingponger. Du giver mig noget at spille op af. Lad være med at være den der døde flamingomur, du bliver. Ja. Men så lige to sekunder. Kan vi lige øve så? Bare lige at spille en pingpong. Skal lige have nogle nyheder. Nej, spil lige. Sissel, kør lige. Kan vi ikke lige... Og nu. Live fra Radio 24/7 Studio i København. Hvad nu? Skal vi ikke? Ja. Er det crazy, det her, mand? Det er Kirsten Birgit. Ja, hallo, det er privatdetektiv. Hvem er Viranen? Er det fru Kirsten Birgit Schøtz? Fru Hørsholm?
Er det fru Hørsholm? Hallo? Ja, hallo. Ja, hallo? Det er fru Hørsholm. Hvordan kan vi hjælpe dig i dag, Vemmer? Ja, ved I hvad? Jeg tænkte på... Undskyld, jeg forstyrrer igen. Jeg tænkte på sidst, da... Du forstyrrer dig overhovedet ikke. Nå, det gør jeg ikke. Nå, det var dejligt. Jeg spurgte nemlig sidst med hensyn til den der ballonknuden, der er forsvundet. Kan de huske, at vi talte sammen forleden dag? Ja, og der ja, sagde ja, de, at, ja. De havde, at de sagde, at klongen Knud havde forladt Allan Olsens fødselsdagsfest. Kan de huske det? Ja, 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 det kan jeg huske, ja. Se, nu er det sådan, at ballonknogens Knuds ethjulede cykel er blevet fundet foran Allan Olsens hjem. Der, hvor festen blev holdt, som de ved, ikke? Og det kan jeg ikke forstå. Hvorfor tror de, at han efterlod sin cykel uden for adressen? Hallo? Ja, hallo. Jamen, det ved jeg vel ikke. Han har måske taget en taxa af en kogende bil eller et eller andet. Hvad ved jeg? Det kan jeg da ikke svare på. Nej, det er de... Nej, det... Tak for det, tak. Ja. Nå, så er der i øvrigt en anden ting. Pludselig har Spiegerland ændret sin forklaring. Til de første så sagde han, at klovnen Knud aldrig var dukket op, og nu siger han, at klovnen Knud var til festen. Hvad tror de, der kan være grunden til, at han har ændret den forklaring? Undskyld. Har ændret sin forklaring? Jamen altså, han er jo en meget særlig sjæl. Et kort... Hvad hedder det? Opmærksomhedsniveau, hvad skal man sige? Det kan være, han har en dårlig hukommelse, sikkert. Men altså, det må du snakke med Allan om, hvorfor han pludselig er rendret og klovnet Knud var til festen. Det kan jeg jo dårligt svare på. Det bliver jo andenhånds... Snak med Anders. Nu har jeg kontaktet klovnen Knuds bookingbyrå, og de fortæller mig, at Spiker Allan... Han har kontaktet dem et par dage efter festen for at klage over, at klovnen Knud... Det er svært at sige. Klovnen Knud aldrig dukket op. Og det kan jeg jo ikke forstå. For nu siger jo alle sammen, at klovnen Knud var til festen. Hvordan kan det være, at alle nu er... at alle nu er enige om, at han var til festen? Men altså, ja, han er jo... Jøde. Jeg bliver lige nødt til at afbryde. Ved I hvad? Der er lige kommet en mail. Jeg skal lige se, om det... det er fra Ulla Terkelsen. Undskyld, den bliver jeg lige nødt til... Har de lige tid et øjeblik? Ja, jeg venter gerne. Ja. Tag du dig endelig af den mail. Jeg har været med i Sjævsrevyen i over 30 år. Og det bliver jeg ved med. Så jeg må holde mig og mine ben i form. Jeg har været med i Sjævsrevyen i over 30 år. Det lyder ikke galt, det der. Nej. Nej. For helvede. Nej, nu bliver alting... Hold kæft. Det... Hun har sendt mig en... Nej. Stop. For helvede, stop det. Nej, det var dog forfærdeligt. Hvad er der ved mig? Vil du ringe på et andet tidspunkt? Det hele er blevet slettet. Hele min computer er blevet slettet. Nej. Hold nu kæft. Fandens også. Og alle de spørgsmål, jeg skulle stille dem, det var dog... Jeg må prøve at... Hold nu op, nej. Jeg må lige prøve... Lad mig lige tænke. Du har vel en notesbog, hvem er det? Er en mere god detektiv? Jeg har desværre ikke fået skrevet det ud i hånden. Det står desværre alle mine spørgsmål i computeren. Ja, det er tåbeligt. Det skal aldrig ske mere. Tak fordi det gør mig opmærksom på det. Det var da dejligt. Husk notesbog. Det noterer jeg lige her. Husk notesbog. Jo, det der slår mig, det er, at alle dem fra festen, som jeg har talt med, det, der er en sætning, der går igen i alle forklaringer. I siger alle sammen, at han havde det strejf af melankoli, der kendetegner en klovn. Hvordan i alverden kan det være, at I alle sammen, uafhængig af hinanden, bruger den samme formulering? Kan de svare mig på det? Jamen altså, uafhængig af hinanden, vi har alle sammen set den samme forestilling. Ikke? Jamen det er da mærkeligt. Og hvis han nu havde det strejf af melankoli, der kendetegner en klovn, så er det vel ikke underligt, mere underligt end at sige, at han er blå. Han har røde bukser på. Helt mundret, så siger I nøjagtigt det samme.
Jamen, så tror jeg... Jeg kan ikke... Altså, hvis du spurgte, hvad han havde på sit hoved, og man sagde, at han havde en hat, så ville det vel ikke være underligt? Nej, det må jeg lige notere her. Jamen, så tror jeg sådan set ikke, jeg har... Jo, undskyld, jeg har lige et spørgsmål til. Det er, jeg har talt med Rasmus Bruns kone, Bodil. Og hun fortæller mig, at Rasmus også var med til festen. Men det nævnede de jo ikke noget om, sidst vi talte sammen. Hvad altså, det er vel heller ikke min opgave at give dig en udførlig deltagerliste til en fødselsdag, der engang er min egen. De arbejder sammen, gør de ikke? Ja, det er meget løst. Ja, vi laver en podcast, som vi faktisk er i gang med at lave netop nu. Nå, for sådan, og så forstyrrer jeg jo. Men der er lige en ting. Bodil, altså Rasmus' kone, fortæller, at han kom hjem efter festen, iført deres fars gamle tøj. Hvordan i alverden kan det være? Er der en fornuftig forklaring på, at han har deres fars gamle tøj på? Undskyld. Kan de forklare mig det? Hallo? Ja, hallo, jeg er her. Nej, det... Ved du hvad? Nu tænker jeg lige ved mig. Hvad med, at vi tager mødes herinde på min arbejdsplads på mandag, så går vi alle de detaljer igennem, som du gerne vil have opklaret. Jeg synes, det er vigtigt, at vi kommer til bunds. Det var venligt af dem. Det var meget venligt. Det noterer jeg lige. Møde på mandag. Kan de ikke? Nej, de kan ikke sende mig... De kan ikke sende mig... Min computer er brudt sammen. De kan jo ikke sende mig en mail. Men de kunne måske sende mig en sms. Med en adresse og tidspunkt. Kunne vi gøre det på den måde? Men altså, du kan også bare få det at vide nu, hvis du er her 12:10 på mandag. 12:10, ja tak. Vesterfej Magtsgade 41. Så går vi det hele slavisk igennem. Vi må til bunds i den her sag. Vesterfej Magtsgade... Lige roligt. Vesterfej Magtsgade, det er et langt navn. 41. Vesterfejmagsgade. Vesterfej Magtsgade, ja tak. 41. Og er der nogen etage? Er det stuen? Anden til højre. Anden til højre. Mange tusind tak. Ved I hvad? Jeg glæder mig meget til at træffe dem. Det gør jeg også. Personligt. Jeg har lidt opstød ind imellem. Jeg glæder mig til at se dem. Kan de nu have en rigtig velsignet weekend? Og tusind tak for hjælpen. Farvel så længe. Farvel. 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 Ja, hun har snakket med Bodil. Jeg har jo fortalt Bodil, altså, at vi tog lige forbi Birkeløg, det har jeg sagt. Og jeg sagde, at jeg lånte noget af Jens Birkes tøj, fordi mit eget var blevet snavset. At det var jeg nødt til at fortælle. Jeg var nødt til at fortælle den et eller andet. Hvad var det? Sissel! Mand, der er op! Hvad laver du? Vi tager sammen en udfordring! Det er bare fordi, jeg sover så dårligt. Så jeg begyndte at tage lidt coke igen. Bare lige sådan... Hvad? Lige mørk vikker. Det synes jeg faktisk er en god idé. Kirsten sagde jo bare, at vi skulle fungere, som vi normalt gør. Ja, præcis. Men vi er jo også... Vi kører på! Vi skal også... power through! Ikke sandt? Og holde hovedet koldt, ikke? Sissel, det er ikke nu, du skal begynde Sissel, at tage... Sissel, man tænker meget klarere, når man får lidt coke. Det er jo ikke nu, vi skal til at... Kan jeg tænke lynende hurtigt? Jamen, jeg kan jo ikke sove. Hvad er 7x7? Nej, men det kan jeg heller ikke. 49. Det kan jeg selv sige. Det kan unge mennesker jo ikke i dag uden lommeregner, medmindre de er på coke. Skide godt, Sissel. Vi tager nogle nyheder. Ja. Jamen så. Klar, parat, skarp. Og nu. Live fra Radio 24. Man bliver nødt til at se positivt på det. Ja, hvad er det positive? Der er ingen, der aner, hvem der har været inde i Prebens sommerhus. Alle beviserne er væk. Så er den ud af banen. Så må man tage det næste. Og det er så mordet på Knud. Ja, det er jo ikke mordet. Men lad os sige, afskaffelsen af hans lig. Bortskaffelsen af hans lig. Ja, altså, det er så det næste, som jeg umiddelbart ikke lige kan se, hvordan vi skal komme ud af. Nej, det kan jeg da heller ikke. Men må det ikke noget coke kunne hjælpe? Vil du have noget? Ja, hvorfor ikke?
Det kan du godt få. Vil du, er det okay, du bare låner mit spejl? Ja, ja, det tager jeg gerne. Mm. Værsgo. Altså, tak skal du have, Sissel. Det går altid galt i film, når de begynder at tage for mange stoffer, for meget coke og sådan noget der, altså Scarface og sådan nogle film der, ikke? Det er der, det begynder at gå galt. I Blow med John Depp. Altså, når det der begynder at tage overhånd, så er det går galt. Kan du mærke noget? Nej. Overhovedet ikke. Det er noget, jeg købte af Abi. Nå, det kan han også. Jo, jeg er blevet visende også død. Jamen altså, det er jo den ene efter den anden i min generation. Vi dør alle sammen. Hvad jeg tænker i verden har I tænkt jeg gør, når vi alle sammen er færdige? Hvad skulle du køre uden mig? Jam. Jeg skulle for eksempel ikke tage afhøring i dag. Den klarer jeg. Tag det nu bare helt stille og roligt. Tag det roligt med Karoli og Kirsten, ikke? Jo, nu er Karoli Nimitz her jo ikke, hva'? Nej, men hvis det udvikler sig, så er han bare rolig. Jamen, det skulle da helst ikke udvikle sig til det. Nu må vi se. Nu må vi se, hvad der sker. Astultina, jeg ved ikke, hvad. Ja. Det første, en detektiv tænker på, når vedkommende ser dig, det er sgu da, der går en skyldig. Du har retter under øjnene. Ja. Du stinker af sved. Ja. Og så vasker dit hår. Ja. Jeg har aldrig set så fedtet en fuglerede. Det er fordi, jeg går og sætter den lejlighedsstand her samtidig. Hvis du vidste, så meget der var at lave. Da. Jamen, hvor er det dog rædselsfuldt, hva'? Nej, det er bare fordi... Ser du nu også tuder? Nej. Jeg har bare presset Kirsten. Ja, så jeg er ked af, at jeg ikke sidder og tager coke ud i studiet som en anden... Som et andet narkomanvrag. Gider du godt lade vindelig opføre dig ordentligt over for Sissel? Nej, men det er sgu da noget mærkeligt noget, at I nu har begyndt at sidde og tage coke, og jeg ved fandme ikke hvad, og det handler om at være kreativ. Kreativ? Du ranker dig op, og så holder du din kæft, når hun kommer. Ja. Og så lad være med at sidde og flakke i blikket. Ja. Ikke også? Ja. Du er en ordentlig mand, du har gjort noget forkert. Ja, nej. Det var den klovn, der selv ville tage den ballon ned over hovedet, ja. Ikke sandt? Nej, det var Allan Olsen jo. Shh. Ja. Du skal tænke som psykopat. Jamen, ja. Det er den eneste måde at komme ud over det her på. Ja. Det var en klovn, han var der, og... Han tog afsted igen, vi ved ikke, hvor han tog hen. Og vi har ikke set ham siden, og vi har ikke... hørt mere til ham. Okay. Ja. Jeg skal også bare lidt at drikke. Mm. Er den, der render rundt derude? Ja, han er det ikke. Jeg ved ikke, hvordan hun ser ud. Jeg ved ikke, hvor hun blev af. Hun gik her. Hun løstede rundt. Jamen, hvad hun fik kolde fødder. Hvorfor skal hun få kolde fødder? Det ved jeg ikke. Slap nu af for helvede. Ja. Lad være med at stå der og ligne en skyldig. Ja. Er du ikke mere bekymret over, at hele 68'er generationen er ved at lade livet? Jo. Det er altså, en efter den anden. Peter jo, Bastian. Skal... Ja, men det er jo... Og nu jeg er pludvisen. Ja. Jamen, det er forfærdeligt. Men jeg kan jo ikke... Altså, det er jo døden skal jo have en årsag, ikke? Hvad altså, fanden er folk... det for noget jamen, folk bliver jo ældre. Folk bliver ældre, ja, vi dør jo. Ja, hvorfor? Jamen, det er jo ikke... mere end et par 70. Nej, men det er jo også gennemsnitslevealderen. Det er ikke sådan noget 72 år. Du synes, at lever I skide usundt alle sammen, ikke? Hvad fanden skal det betyde? Lever skide usundt? Lever en hedonistisk livsstil? Det er da ikke usundt, det er godt for sindet. Ja, det siger du så, ikke? Men altså, når man drikker og ryger, og jeg ved ikke hvad, og så er de til med været en del af 70'er-generationen der, og taget stoffer og LSD, og jeg ved ikke hvad, så er man altså også... Sådan er det jo. En eller anden dag, så er det mig. Det ved du godt, ikke? Jo, en eller anden dag, så er det mig. Men I bliver jo meget, meget gamle i din familie. Kendt fantastisk kvindedød. Jamen, pludselig reddet fra os. Jamen, jeg vil da gerne skrive et mindeord eller et eller andet. Nej, vil du ikke lade være med det? Det er det værste, jeg ved. Det der... Alle begynder at skrive. Alle skriver om Jacob Ludvigsen. Alle skriver om Peter Bastian. Jeg gik forbi den ene boghandler efter den anden. Der stod hans mesterlærerbog lige plastret op i vinduet.
Fordi han er død, ikke? Jo. Det skal der slås plat på det også. Er det jo ikke for at slå ligesom plat for... Ligesom Marie Weidt. Jeg tror, det har noget at gøre... Hvad? Hvad? Nej, Marie Weidt. Jeg sagde ikke, ikke noget. Slap dog af. Jeg synes ærligt talt, der er vigtige ting at gå op i, om gamle mennesker dør. Hvad nu? Ja, hvor skulle jeg vide det fra? Jamen, se dog på, hvem det er, og så... Hallo? Hallo, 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 det er, hvem er værende, er det Kirsten, er det fru Hørsholm? Ja, det er det. Jeg troede, vi havde en aftale. Jamen, jeg har også været inde, og nu er jeg på vej ned med elevatoren, og hvor er det nogle dejlige lokaler, de har herinde. Jeg er blevet ringet op af Preben Christensen, og han vil gerne lige tale med mig om nogle ting, så jeg bliver nødt til at tage ud til ham. Men kan vi lave en aftale i morgen? Var det muligt? Ja, ja, det er bestemt muligt. Er det muligt? Hvor ja, er det ja, dog vi har intet at skjule. Vi vil endelig gerne bare gøre så meget, som vi kan for at komme til bunds i den her sag. Vi vil også gerne have det overstået. Hvor er de ualmindelig venligt af dem? Det er jo meget, ja, det er lidt stressende en gang imellem det her. Nu er jeg på vej ned med elevatoren, som sagt, ud til en taxa, og så er stedet med mig. Men de hører fra mig, og jeg ringer lige aftaler en tid i morgen, hvis det er fint med dem. Ja, ja, gør du ind i det? Må jeg det? Ja, ja, gør du mange, ind i mange tusind tak. Hvor er du glad for det? Jamen, kan de så have en dejlig dag og komme lidt ud i solen, ikke? Hvad skal det betyde? Ja, det er så dejligt vejr udenfor, så de skulle måske sidde lidt ude og få lidt sol. Var det noget? Mm. Nej, det skal jeg ikke blande mig i. Nå, men ved I hvad? Vi ses i morgen. Farvel for hende. Hun kører et eller andet mindfuck. Hun kører et eller andet mindfuck. Slap nu af! Hun render rundt herude på gangene. Hun er en simpleton. En hvad? En simpleton. Hvad er det? Hun er en mouth breather. Har du nogensinde hørt det udtryk? Nej, mouth breather. Nej, en der trækker vejret igennem munden. Ligesom Anders Vistesen. Jamen, en, der trækker vejret igennem munden. En idiot, ikke? Det er et udtryk fra de amerikanske sydstater. He's a mouth breather. Et breather. En, der trækker vejret igennem munden. Nå, nej, det har jeg sgu ikke, det har sgu ikke hørt. Ja, det er sgu da mærkeligt. Hvad nu? Ja, han er det. Er det Torben? Nej. Hallo? Hallo, hallo, hallo. Det er da godt, du er i godt humør, Allan. Jamen, jeg har jo været i Legoland. Ja. Og jeg har... Jeg siger dig. Dragen. Du prøver at tage en tur med dragen. En tur med... Du suser rundt. Sådan vind i håret. Børn, der skriger. Ja. God stemning. Allan, vi skulle... Så prøvede jeg også... altså, det var lidt svært at klemme mig ned i de der duplofly, men altså... Altså, men det lykkedes også. Ja. Fordi du er blevet så fed, Allan. Nej, fordi de er lavet til små børn. Og, men jeg tænkte, jeg skal have noget for det turpas. Allan, Og så... altså, der er jo også... altså, der er jo alt, det er jo det, der, det er jo det gode. Alt er jo af Lego. Ja. Det er det, der er sjovt. Allan? Så man kan gå rundt og se. Og folk, der ligesom er også i spil, det er også det, der er sjovt. Altså, de går rundt, og så er det sådan her, og så er det sådan en pirat og sådan noget. Ja. Men Allan? Altså, Lego Canoe, for eksempel. Lego Canoe var sjovt. Det var sådan noget, kom der bare en masse splask rundt. Allan, det er dejligt, du går og hygger dig i Legoland. Lego-toget. Og... Det var lidt mere stille og roligt. Men man, altså, man kan ligesom, det kører så langt, at man kan ligesom nå at se ting, ikke? Man kan ligesom se... Tingene, når man kører forbi. Kunne du se din dagbog op fra det fly, Allan? Fordi... Nu det er... Hvad? Da jeg ledte efter min dagbog, ja, der fandt jeg en masse gamle danske film. Og ja, det er jo sindssygt sjovt. Så sidder jeg og ser den der flagermus, ikke? Altså den danske filmatisering på den sætter med Holger Juhl. Og det, der er sådan lidt specielt med den filmatisering, det er jo, at Holger Juhl for eksempel, det er jo, når han synger, så er det jo ikke hans stemme. Så er det Poul Bundgaard, der synger. Det var eddermand med et mindfuck. De Holger Juhl jo ikke kan synge. Nej, nej. Men, og så ude i baggrunden, så siger jeg jo... Asger Aamund. Ja. Altså, det... Hvordan vidste du det? Fordi jeg ikke er komplet idiot, Allan. Nå, okay. Men han stod der, han må jo have været omkring 26 år på det andet tidspunkt. Høj. Høj mand. Høj slank mand. Ja. Det er sådan et hofball, hvor de så skulle danse, ikke?
og så der, det er jo sådan, det, jeg, så vidt jeg forstår, er det en forviklingskomedie. Oh, det er jo en operette, Allan. Af Frans Le Haar. Ja. Der var meget musik med. Det var rimelig sjovt, du lige siger det her. Allan. Men altså, så så jeg også Pigen og Præ... Jeg, det er jo, jeg er ude at gå nu, fordi jeg var... Ja. Ja, fordi jeg var ude at gå. Find den dagbog, Allan! Du skal ikke sidde og se gamle danske film og sidde i et duplofly for din fede røv ned i en duplofly. Find den dagbog! Det er prioritet nummer et. Vi Allan, jeg er... har undgået altså, en kugle i dag, fordi at... Hvem er ved, at den har aflyst? Hun kommer i morgen. Jeg vil meget gerne have afklaring på den dagbog inde i morgen, Allan. Og så brænder vi det hele ned. Er det forstået? Brænder det hele ned. Tag betragtning af, hvor svært det er at få jer til Aarhus, så tror jeg ikke, I kommer og brænder en skid ned. Tror du, man behøver at tage til Aarhus for at få brændt en lejlighed af? Det er at sende 2.500 kroner i kontanter til den rigtige person, der har adgang til en benzintank, Allan. Og det er ikke Magnussen! Nej. Tine og millionæren, så jeg også. Det er jo også, det er jo, altså, det er jo faktisk en fantastisk... Hele introen er jo genialt. Det er nødt til at sige til jer. Fordi man ser ligesom Opus Sprogø som gående og efter en på lange linjer. Altså en pige selvfølgelig. Og det, der sjove er, det er senere, så går det i filmen, så går det op for en. Når man, han er sådan, han har ligesom et problem med det. Og så er det så Paul Hagen, der spiller jo tjeneren Morris. Et problem med hvad? Hvad har han et problem med? Han er åbenbart meget utro, virker det selv at være. Men altså, så Morris der, han er jo ligesom, at Dirk Passer spiller jo eminent i den her, vil jeg så lige sige. Men han, fordi han får jo forkomstestab. Og så Birgitte Prise spiller fantastisk. Mm. Men det korte lange, det er, at så går han, hele introen er jo, at han tager ud i lufthavnen. Tager han ud i lufthavnen, så for ligesom at vise det, at det kan danse der. Det kan danse der ligesom er i hele det her. Han er mange imellem der. Så tager, butleren ud i lufthavnen, og så kommer et Air France fly, og så stikker sådan en baguette ud af flyet. Altså flyets cockpit. Og så kommer... Morris, han får friske baguettes ind fra Frankrig hver dag. Ja! Allan, dagbogen har prioritet. Det, jeg gider ikke at høre mere om pigen og det ene og det andet. Eller baronessen på det der helt. Eller hvad ved jeg? Olsenbanden-film, eller hvad fanden det er, du sidder og bruger din tid på, mens du er på Lego Hotel. Du skal tage hjem i din lejlighed og find den dagbog. Og hvis du ikke finder den dagbog, så brænder vi din lejlighed af, Allan. Nej. Det tror jeg ikke, jeg gør. Fordi med alt det Lego, jeg har købt nu, som jeg er ved at bukke op. Jeg siger bare Miniland. Har I set Miniland i Legoland? Ja, Allan. Altså små miniatyrer. Jeg siger, der, jeg blev så inspireret. Jeg har købt en masse Lego. Og nu vil jeg til at bygge min egen... jeg starter godt, med arm. Godt. Jeg kan ikke... Der er lagt på. Jeg er omgivet af idioter. Hvis alle bare går og holder deres kæft, så vil der ikke være noget som et problem. Du er ikke omgivet af idioter, men du er heller ikke omgivet af psykopater. Det er derfor, det er lidt svært at håndtere. Det er en klovn. Ja, det er en klovn. Det er en klovn. Der er der ikke nogen, der begræder tabet af en klovn i den her verden. Ja, det er jo så åbenbart. Det er derfor, de bliver sendt ned i krigszoner til højre og venstre. Det er jo i håbet om, at de bliver slået ihjel for helvede. Det er en alternativ måde at se det på. Jeg synes, det er dejligt, du har nogle ting at gå op i, udover den klovn, der ligger begravet på Birkeløg. Det synes jeg er rigtig rart. Det er jo så lang tid siden. Ja, det er sgu da lige meget. Om alt det her overvågning, du siger, så finder de sgu da ud af det før eller siden. Jeg har ikke uploadet et billede på Instagrams om, hvor jeg har været henne i den weekend. Nej, men det har jeg da. Jamen, og nu kommer den nævenyttige privatdetektiv der, og jeg... I forvarer jeg bare i ro. I skal bare forholde jer i ro. Ja. Det er sgu lettere sagt end gjort, altså. Godt, sig selv. Ja, forhold dig i ro. Det er nemlig sådan, man forholder sig i ro. Prøv at se mine hænder. Vil du også have noget, Rasmus? Nej, jeg vil ikke have noget. Men jeg tror faktisk, det vil hjælpe. Du tror, det tror jeg også, Sissel. Det er jeg helt sikker på, jeg du har ret i. Jeg skal ikke have noget som helst. Lige lidt til næsen. Du pisser dig jo op. Nå. Kan vi tage nogle nyheder? Lige 2 sekunder. Giv mig lige 2 sekunder. Hvad er det træk vejret ned i maven engang? Jamen, du vil aldrig kunne klare dig en krigszone, det kan jeg godt sige dig. Det er sådan her hver eneste. Ind ad næsen, hud og mund. Nå, kør, Sissel. Og nu, live fra Radio 4. Ja, tak.
Hvad? Hvad? Jeg også... sagde det roligt. Jeg havde lidt snot løbet ud af næsen. Det er vel ikke ulovligt i det her land? Nej, men det er jo... Nå, goddag. Undskyld, jeg forstyrrer. Det er... Hvem er Veranen? Nå, og hvem er Veranen? Ja, kom indenfor. Kom endelig indenfor. Mange tusind tak. Det var da dejligt. Jeg skulle tale med... Ja, det må være dem, der sidder der. Er de Kirsten Kretz? Fru Hørsholm. Er det dem? Ja. Det er mig. Kirsten Birgit Sjøtskrets Hørsholm, ja. Ja, undskyld beklager. Undskyld, er de midt i noget? Det er jo bare almindelig arbejdsdag. Nej, ikke lige nu. Altså, vi skal så naturligvis sende nyheder hver kvarter, men det har vi lige gjort, så det går nok. Nå, men jeg vil endelig ikke forstyrre. Nej, gør du endelig heller ikke. Jeg synes bare, det er så vigtigt en gang for alle at komme til bunds i, hvad der dog er sket med ballonkloven Knud. Det er jo det. Det er jo det, og det er jo derfor, jeg er her, fordi enken er så frygtelig fortvivlet. Hun har jo ikke set sin mand i næsten et år, og han er jo eneforsørger, også for den der lille søn, de har sammen. Åh, de havde et barn. Jeg er sikker på, at de er fuld af forståelse over for den situation, hun er i. Det har jeg bestemt, det er Rasmus også, det er jeg sikker på, ikke? Og Sissel, du har det da også på samme måde, ikke? Jamen, så lad os da endelig komme i gang. Jeg har lige nogle papirer med her, så kan jeg lige se, om jeg har nogle spørgsmål, jeg har fået skrevet her. Ja. Lad os endelig komme i gang. Gør du bare i gang. Ja. Altså, den 2. juni 2016, tager de og Rasmus Bro... Er det dem, der er Rasmus Bro? Ja. Altså, hvad mere vil du vide? Ja, og Sissel... De tager alle sammen til Aarhus for at fejre Allan Olsen, altså den yngre, ja. Sangeren Allan Olsens søn, fødselsdag. Fødselsdag, ja. Speaker Allan, som ja, kalder ja, han går under navnet Speaker Allan, korrekt. Ja, op i Aarhus. Ja. Er det korrekt? Ja, korrekt, ja. Og hvordan kommer I derover? Vi kører i min op. Ah ja. Jeg kan forstå, de har mere end en af de der up. Ja, de har mere end en. Ja. Det er sandt, men det er så den dag, kører vi den røde. Jamen ved I hvad? Undskyld, det viser optagelserne for Storebæltsbroen også. Det, undskyld, det havde jeg glemt. Det, undskyld, jeg spurgte om det. Det var ikke... Nå, og så tager de alle sammen på kaffepinden og får smørbrød. Nej, vi tager på Globen Flakket og får en hamburger sandwich. Åh, ja, undskyld. Det står Søren også her. Globen Flakket, ja. Mm. Nå, og... Og derefter, hvornår er det så, de tager hjem til Speaker Allan? Altså Allan Olsens søn, Speaker Allan. Hvornår er det? Ja, jeg vil tro klokken 11.45. Ligesom sangen. Sangen? Regnværsdag i november, Pia Rav. Jeg har 1000 ting at gøre klokken 11.45. Siger det dem ikke noget? Jo. Jeg har altid holdt så meget af Pia Rav. Altså, måske kunne vi komme tilbage til sagen. Nej, naturligvis. Undskyld, jeg har aldrig været i en nyhedsredaktion før. Jeg glemte lige et øjeblik, at de må have frygteligt travlt. Ja, nu du siger det. Måske skulle jeg i virkeligheden komme en anden dag. Nej. Lars, nu er vi gået i gang. Lars, nu bare komme til bunds. Ikke sandt? Altså, de ankommer til Allan Olsens, altså bedre kendt som Speaker Allans lejlighed, klokken cirka hvornår? Nej, jeg vil sige omkring middag. Vil du ikke sige omkring middag, Rasmus? Synes du? Eller var det? Det var omkring middagstid, ja. Det var omkring. Altså middag 12.00. Og der møder de så Allan Olsen, altså ikke skuespiller, men sangeren Allan Olsen. Altså Allan Olsens far, Allan Olsen. Møder de så der? Ja, det er sandt, ja. Forstår du, jeg har nemlig talt med Allan Olsen, altså sangeren, og han siger, at han først mødte dem klokken 12.10, siger han, skal lige se, ja, der står 12.10, fordi de i cirka 10 minutter hoppede rundt på en, jamen er det, se, hvad er det, han siger, en havetrampolin. Men det er sandt. Jeg havde aldrig prøvet en havetrampolin før, så blev jeg lakket til, at den festlige stemning, du ved, hvordan det er. Ja, det beskriver han det også som meget, meget festlig stemning. Gør han det? Ja, det gør han. Hvad skal jeg se, hvad det, jeg har skrevet? Hvad er det, han siger? Han siger, det var som at se en meget erotisk lavalampe. Ja, det var hans præcise ord. Det er meget morsomt. Jeg skriver nemlig alt ned, forstår du, jeg har sådan en dårlig hukommelse. Nå!
Det lyder da fornuftigt. Jeg plejer at have det på min computer, men tænk her forleden dag. Pludselig så fik jeg virus. Ja. Altså, computeren fik virus. Sådan helt ud i det blå. Det er noget omgangs... Så går det med ADB. Ja. Er det rigtigt? Ja, sådan er det vel. Ja, det... Nå, hvornår ankommer så sagens hovedperson? Jeg er ude på trampolinen, så er det gået cirka, og så snakker jeg lidt med Allan Olsen, og så senior. Altså ud fra min egen også dårlige hukommelse, vil jeg sige, at klokken nok var omkring 12.20. 12.20? Jamen, det stemmer også overens med det, man siger, klovnebyrået siger. Klovnebyrået? Ja, klovnebyrået. Det hedder klovnebooking dag. Nå, jamen altså, så stemmer det jo. Ja, det gør det, ja. Og er der ellers andet, vi kan hjælpe dig med? Nej, lad mig se. Jo. I siger alle sammen, at Knuds optræden den sommer eftermiddag havde, og jeg citerer, det strejf af melankoli, der kendetegner en klovn. Ja. Jamen, det er da pudsigt, at de alle sammen siger det samme, ikke? Men der både Rasmus og Sissel og Spiker Allan og Allan Olsen. Sidst nævnte Allan Olsen, han bruger nu ordet sørgmodighed. Nej, men han er jo også poet. Ja, hvordan kan det være? Hvad tror de? Ja, men han har vel godt kunne lide at skrive dansk stil, og så har han øvet sig at læse en del, ikke? Og så kommer den slags ting vel ret naturligt, hvis man er flere for det. Ligesom Zweig eller Rilke. Og hvis man så i samme ombæring kan plinke lidt på en guitar, så er det vel... Ja, det var nu ikke lige det, jeg mente. Det jeg tænkte på, det var, hvorfor må I alle sammen siger det samme, det der strejf af melankoli? Jamen, det har vi jo været over en gang, hvem har været en ikke? Det er vel ikke underligt, at man bruger de samme ord til at beskrive den samme forestilling. Vi har også set det samme show, ikke sandt? Nå ja. Det er også rigtigt. Der er også en ting til, som også slår mig. I siger alle sammen, at klovnen Knud efter en show tog afsted klokken cirka 12.40. Og siden har ingen set ham. Nej, men det er sandt. Det er fordi, det foregik sådan. Ja, men klovnebyrået dag fortæller også, at det var hans sidste job den dag. Det ved jeg ikke. Altså, det ved jeg ikke noget om. Jeg kender ikke noget til klovnen Knud. Så vi så ikke hans kalender. Han kommer jo ikke og præsenterer. Hvor i alverden skulle I da også vide det fra? Nej. Så er lige noget, jeg lige har fået oplyst. Mm. Hans ethjulede cykel blev fundet foran Spikerhallerens lejlighed et par dage efter showet. Ja, det har du sagt før. Ja, hvordan kan det være? Altså, man må gå ud fra, at hvis man ankommer på en ethjulet cykel, så forlader man også stedet på en ethjulet cykel. Jamen, nu opfordrer du til spekulation her, ikke? Han kan under showet har indset, hvad det er, og så hvor åndssvagt det er at køre på en ethjulet cykel, ikke sandt? Så kan han have haft nemoride. Han kan også have besluttet sig for at tage en taxa, ikke sandt? Der er 100 forklaringer på det spørgsmål. Aha. Interessant. Ja, han gik, måske. Han kan have gået hjem. Det vil jeg lige notere. Tak. Ja. Og hvad skete der så? Jamen altså, så festede vi og hyggede. Det var en fødselsdag. Og Rasmus skiftede tøj. Og hvad for? Altså, ifølge Rasmus kone Bodil kom Rasmus hjem dagen efter iført deres, fru Hørsholms, deres afdøde fars søndagstøj. Ja. Det er sandt. Kan du ikke huske, Rasmus, alle andre, der i løbet og spillede bold i have? Jo. Ikke sandt? Jo, og så faldt jeg, og så ødelagde jeg mit eget tøj. Og så var det, at Kirsten, hun var så sød, og lige at lade mig låne det tøj, hun lige havde der. Så. Jamen, det var da vældig, vældig sødt og elskværdigt af dem. Så det er jeg har altid været en sød og elskværdig person. Ja. Altid spørg alle. Og det havde de sådan bare på dem. Hvad har jeg på? Elskværdighed? De havde bare lige tilfældigvis deres fars søndagstøj med.
Ja, det havde jeg. Havde du det? Ja, ja. Det havde jeg med. Det går jeg altid med mig på mig. For en sikkerheds skyld. Jamen, godt så. Jamen så. Men der er jo også noget andet. Ja. Ifølge Rasmus' kone, Bodil, var I ventet tilbage allerede tidlig samme aften den 2. juni. Men I var først hjemme i København tidligt om morgenen den 3. juni. Hvordan kan det være? Hvad er det, der skete der, Pisten, kan du huske det? Ja, men det er sandt nok, ja. Og I kørte i en bus af mærket Nightliner, indregistreret af et firma, der hedder Nationalskjal AS, hvor pudsigt nok Allan Olsen, altså sangeren Allan Olsen, er direktør. Ja, ja, det er sandt, ja, det er sandt. Jamen, hvorfor kørte I ikke i deres bil? Jamen altså, fordi at det er bedre for miljøet at køre sammen, ikke? Og Allan skulle alligevel den vej. Altså, Allan Senior skulle alligevel den vej. Han skulle over og spille en koncert eller et eller andet. Åh ja, jeg forstår samkørsel. Ja, det er miljøet. Miljøet, ja. Jamen, miljøet. Det forstår jeg godt. Jamen, det, jamen, tusind tak. Så mangler vi bare 8 timer. Hvad mener du, så mangler vi 8 timer? Ja. Der er 8 timer, hvor ingen kan forklare mig, hvad I foretog jer. Hvad tog I i byen? Nej, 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 nej. Det gør vi ikke. Nej. Nå, nej, der er heller ikke nogen værtshus i Aarhus, der har set jer den aften. Vi blev naturligvis hos Spikeralderen, som man jo gør, når man er inviteret til fødselsdag. Der er nu heller ingen af Spikeralderens naboer, der har hverken vi hørt... Vi kørte i Allan Olsens Nightliner op til Moskov Strand og havde en strandfest derovre. Ah, ja. Kan jeg ikke huske det? Op med Moskov Strand. Med bål. Med bål, ja. Jamen, det giver jo mening. Ja. Så ja, giver det hele jo mening. Gør det faktisk. Jamen, så vi... Så tror jeg ikke, jeg har flere spørgsmål. Jamen, så siger vi held og lykke med efterforskningen, og hvis du har brug for mere afklaring, så må du ind i sit tilfælde. Ja, jeg siger mange tak. Så nu nå, har jeg... Jeg vil måske komme... Åh, jo! Der var faktisk lige en ting, de måske lige kan afklare for mig. Sig endelig frem med mig. Se, da jeg besøgte Speaker Allan, denne og charmerende unge mand, der blev jeg inviteret indenfor, og jeg blev budt på sådan et abnormt stort stykke chokolade. Ja, der snublede jeg til hvilket? Ferrero Rocher. Det var de der også? Nej, jeg var der ikke. Men... Undskyld, jeg blander mig. Det drejer sig om, at vi er alle sammen bekendt med, at Speakeralderen har en fascination af dette stykke konfekt. En hobby. Ja, vel, ja, så giver det også mening. Åh, godt. Ja, det var godt. Ferrero Rocher. Og så der snublede mine øjne tilfældigvis over denne lyserøde dagbog. Og den tog jeg med i efterforskningsøje med, om man så må sige. Og ved I hvad? Da jeg kom hjem, der gik den i stykker. Låsen faldt af. Hvad? Og ved I hvad? Når man slår op på den 2. juni 2016, så står der, og jeg citerer. Kære dagbog, det er mig, Allan, igen. Jeg havde en rigtig god fødselsdag i dag sammen med Kirsten, Rasmus, Sissel og far, selvom han var dum. Og vi kom til at slå en klovn ihjel. Vi har lige været ude og begrave ham, og Rasmus blev helt mudret til. Nu er jeg temmelig... Træt, sov godt, Allan. Hilsen, Allan. Sig mig, kan de forklare mig det, fru Kirsten Birgit Schøtz-Krets Hørsholm? Rasmus, det kan være, at I skal gå ind for i 2 sekunder. Smut ned på hjørnet og køb en miskage. Hvad? Kan de forklare mig det? Indledelig ingen forbrydelse, hvem er bjørnen? Det er kun et spørgsmål om tid, før vi finder det lige. Tid, som du ikke har, vel? Hvis nu kører en sag på den tilståelse, du har læst i den der lille lyserøde dagbog der, så skal jeg love dig for, at min chefør Caroline Ehemidt, han kan med lethed trække psykoanalyser af Allan Olsen i langdrag. Han er jo både autistiske træk og lever i en fantasiverden, ikke? Du ved jo, hvordan det er. Jeg ville begge være død og borte ved mig ved ørnen, før den sag, den blev til noget som helst. Du ville i hvert fald være. Det vil blive appel. Efter appel. Mangel på fysiske beviser, du ved ikke. Du har brug for livet.
Lur mig lige, om ikke liget ligger begravet på denne Birgitø, som jungletrommerne siger, at du ejer. Men som ikke står opført i noget som helst offentlige register, fordi min far var en brugsretten til øen i et spil Mosel tilbage i 1953. Det er også kun et spørgsmål om tid. Nu er der tilfældigvis 1.419 øer i Danmark. Igen, hvem er værende tid, som du ikke har? Hvem er værende født i Tampere? Ikke sandt? Finland. 1945. Uddannet i kriminologi og nordiske sprog ved Universitetet i Helsinki i 1969. Med topeksamen. Hvor du også har opnået professorat året efter som 25-årig. Fyret 2 år efter 1971 på grund af alkoholisme. Flyttet til Danmark, hvor du arbejder som hemmelig efterforsker for Riffelsyndikatet. Og dobbeltagent for Sovjet under dæknavnet Vemmer Detta Ikvilgivet. Indtil murens fald i 1989. Hvor du som civilist åbner din egen praksis, ikke sandt? Sig til, hvis jeg mangler noget. Du mangler bare at opklare en offentlig sag efter et helt liv af spildt talent. At vindicere dig selv. Ikke sandt? Denne sag, den må ikke forfalde til retslige diskussioner og glemt puff, hvem er ved anden. Vel, det kan du ikke have. Så du kan godt holde op med at spille, idiot. Og hvad foreslår du så? En konkurrence på intellekt. Til døden. Hvis du vinder, så ligger der i min taske et kort, der med GPS-koordinater markerer ballonklongens knud sidste hvilested, samt en nedskrevet tilståelse, bevidlet af min sagfører, Karoli Nemeth. Og hvis jeg vinder, ja, der er der ikke så meget tilbage for dig at gøre. Meget vel. Jeg accepterer. Så lad os få et glas. Whisky? Vodka. Fint. Duft en gang til det her, hvem er vi hernede? Jeg kan ikke dufte noget. Nej, for det du ikke kan dufte her. Giften fra Ekis Kainatus, det er smagløst, duftløst, og det opløses øjeblikkelig i vaske. Samtidig er det en af de mest potente gifte i verdensfaunaen. Sådan. Hvor er giften? Konkurrencen på intellekt begynder. Den ender, når du vælger glas, og vi begge drikker. Og vi finder ud af, hvem der er ret, og hvem der er død. Det er en aftale. Du kommer helt sikkert til at tabe, Kirsten Birgit. Gør jeg det? Er du så klog? Lad mig sige det på denne her måde. Har du nogensinde hørt om Platon, Sokrates, Leonardo da Vinci, Einstein, Archimedes? Ja, det har jeg faktisk. Se, de er alle sammen idioter i sammenligning. Du er simpelthen så klog. Ja, det er så simpelt. Det eneste, jeg skal gøre, er at deducere, hvad jeg ved om dig. Er du den slags kvinde, der vil putte giften i sit eget glas, eller i sin fjendes? En klog kvinde ville putte giften i sit eget glas, fordi hun ville vide, at kun et fjols ville drikke af det glas, man fik serveret. Mm. Jeg er ikke noget fjols, så jeg vil tydeligvis ikke tage det glas, der står foran dig. Men du ved jo tydeligvis, at jeg ikke er et fjols. Ergo, jeg kan konkludere, at jeg ikke kan vælge glasset foran mig. Nå, så du har besluttet dig? Overhovedet ikke. Fordi slangen Ekis Carinatus, bedre kendt som den savtakkede hukkorm, kommer fra det sydlige Indien, nærmere betegnet Sri Lanka, og jeg har selv oplevet den på nærmeste hold i Colombo, altså hovedstaden. Jeg kan næsten regne ud, at du har været der som undercoverjournalist, hvor du infiltrerede de tamilske tiger, de kriminelle svin. Og kriminelle er vant til ikke at stole på nogen, ligesom jeg ikke stoler på dig. Så jeg kan tydeligvis ikke vælge glasset foran dig. Du har i sandhed overvældende intellekt, hvem er værende. Bare vent til jeg kommer i gang. Undskyld, hvor var vi? Sri Lanka. Ja, Sri Lanka. Og du må jo have regnet med, at jeg ville kende giftens oprindelsessted, så jeg kan tydeligvis ikke vælge giften foran dig. Nu trækker du vist bare tiden ud, tror jeg. Haha, det kunne du lige være, nej. Se, Kirsten Birgit, du vejer lidt over 150 kilo, ja. Så du kunne også have regnet ud, at med din enorme kropsvægt, den ville redde dig fra forgiftningen. Så jeg kan tydeligvis ikke vælge glasset foran dig.
Men du har også gjort dit forarbejde med hensyn til mig, hvilket betyder, at du er en intellektuel, hvilket betyder, at du er klar over menneskets dødelighed, og derfor har sat giften så langt væk fra dig selv som muligt, så jeg kan tydeligvis ikke vælge glasset foran mig. Du prøver at få mig til at afsløre noget ved mig, og det kommer ikke til at virke. Det har allerede virket. Du har afsløret alt. Jeg ved udmærket godt, hvor giften er. Jamen, så beslut dig dog! Jamen, det gør jeg også. Det gør jeg også. Nej, hvad er det, der står bagved dig? Hvad? Jeg kan ikke sige noget. Det var da... Jeg kan svoret. Jeg kan svoret på, at der stod noget lige bagved dig. Hvad er det, der er så morsomt, om jeg må spørge? Ikke noget. Jeg fortæller dig det med et øjeblik. Lad os først drikke. Jeg er fra mit glas, og du fra dit. Skål. Skål. Dejlig vodka. Du var lidt forkert ved mig. Du tror, at jeg gættede forkert, men jeg byttede om på glassene, da du kiggede væk dit fjols. Du faldt for en af de klassiske fælder. Den første er, at man aldrig skal involvere sig i en landkrig i Asien. Den anden er, at man aldrig skal indgå i en konkurrence til døden med en finne. Kalkun, morgen stråle, solsikke, badebold, badebold, kalkun, badebold, solsikke. Sikke noget om røvl ved mig. Du står jo om røvl, og du taler sort. Og nu hænger du også lidt med mulen. En af de uheldige bivirkninger ved en massiv blodprop i hjernen, sort tale og facial parese. Jeg går ud fra, at du sidder og stønner dernede her. Hvordan i alverden kan det lade sig gøre, Kirsten Birgit? Jamen, jeg skal fortælle dig det. Begge glas var forgiftet, din dumme idiot. Men slangegift er harmløst at drikke, medmindre man selvfølgelig har mavesår, som din hosten og sure opstød telefonen i forleden her afslører, du lider af. Fordi så kan giften nemlig komme i kontakt med dit blod ved mig. Så lige nu, der interagerer den her dejlige hematoxin, som du sikkert ved, fortynder dit blod og får det til at koagulere, så du skiftevis får tromper og hjerneblødninger hele din krop igennem. Du vil om lidt få vejrtrækningsproblemer på grund af en masse små blodpropper i dine lunger, men bare rolig, vær mig! Du dør ikke her, for som du ved, så vil dit lise undergå et medikolegal ligsyn. Det er dog ikke tilfældet, hvis du skulle dø på hospitalet. Så lige om lidt, når du lige har fået lov til at ligge bag der, så ringer jeg efter en ambulance. Så vil de komme og hente dig og køre på hospitalet, hvor du i løbet af 6-12 timer vil dø af massive blodpropper og alt i din krop. Lægerne vil dog have svært ved at regne ud, hvor du fejler. Og den blodprop, du allerede har fået i dit lille talecenter, gør jo, at du ikke kan være særlig behjælpelig med andet end nonsens. Din død vil blive afskrevet som en gammel kælling med overforkaldninger, der for lang tid siden skulle have fået noget blodfortyndende medicin. Det var en fornøjelse at lære dig at kende med mig. Hvad er det, de skulle slutte sig bredt? Det var næsten sjovt faktisk at have en værdig modstander. Nej, nu siger du til, at du er gået i koma. Vil jeg da lige lægge lidt mere, ikke? Skal vi ikke gøre det? Jeg skal nok ringe. Bare rolig. Vi venter lige lidt. Ah, Gud. Torben. Det er Torben. Goddag, Torben. Det er Kirsten Birgit. Goddag, Kirsten Birgit. Er du blevet klog på sprog? Jeg er blevet klog på sprog, din gamle lorendrejer. Nej, jo, altså, jeg har altid været klog på sprog. Blevet indikerer jo, at det skulle være noget, der skete for nylig.
ikke sandt? Som du ville vide, hvis du var klog på sprog, ikke sandt? Hvad så? Nej, prøv at høre. Jeg skulle bare høre, om du havde haft en god dag i går. Jeg synes, vi kom lidt forkert ud af det med hinanden. Jeg fik sagt nogle ting, som jeg måske ikke mente, og du fik sagt nogle ting, som du helt sikkert ikke mente. Jamen, jeg havde en fin dag i går. Jeg var på Kødbyens Fiskebar med en dejlig kvinde. Nå. En dejlig kvinde? Jeg synes altid, du vandrer fra det ene forhold til det andet, Tom. Du er konstant forelsket. Nå, det synes du. Ja, det synes jeg, du er. Nå. Men det må da være herligt. Du fortjener det. Det kan jeg lige så godt sige som det er. Med al den kulturelle og intellektuelle kapital, som du har, der bliver du nødt til. Tak, Kirsten Birgit. Det er jeg glad for. Du, det er jo en form for sindssyg. Ja, det er det selvfølgelig. Jeg føler mig her ikke helt i min fulde fem. Nej. Men jeg sidder lige og ved at arrangere Copenhagen Fotofestival, hvor jeg sidder i juryen til den censurerede udstilling. Nå, er der nogle gode billeder at kigge på? Ja, der er nogle gode, og så er der en hel masse dårlige, og så prøver vi at sortere de allerbedste fra. Ja. Så det bliver en fremragende udstilling. Hvad er det dårligste? Det er så dårligt, at jeg faktisk allerede har glemt det. Er det rigtigt? Det er anden censureringsrunde, så vi har sorteret alt det dårligste fra og glemt det. Men der er mange, der godt kan lide at lave noget meget gnidret og udvisket og negativt og alt sådan noget, hvor man altså knap kan se, hvad det forestiller, og hvor der ikke er nogen særlig idé med det. Det er jo ryddet. Ja, jeg forstår. Nå, jamen altså, det var sådan set bare det, jeg ville. Jeg skal lige fortsætte et andet opkald, Torben. Okay, ja, men ha' en god dag. Ja, og, i lige måde, ikke? Vi ses hos Adrian. Ja, og pas på dig. Pas på dig derude, ikke? Hej. Det er godt, hej, hej. Skulle du ellers tage på fiskmarked? Eller pastis? De har sådan en vidunderlig tårn. Nå. Ha, ha, ha. He, he, he. Ho, ho, ho. Rasmus og Sissel, skøn jer herinde. Hvem har faldet om? Sissel, ring efter en ambulance. Ja. Ring til 112. Ja. Pludselig faldt hun om. Hun ligger her. Men hun har fået slagtilfælde, tror jeg. Hun sagde, hun havde ondt i hovedet. Er du okay? Rasmus, hvem er? Check hendes vitale organer. Jeg løb lige herover for at ringe. Hvad skete der? Sissel, ring nu til 112. Der er puls. Godt. Rigtig godt. Ja, fint. Ja, hjertemassage. Hvad lad os lige vente og høre, hvad de siger, inden de guider. Skal de guider ikke hjertemassage? Vent til vi hører, hvad de siger. Vent til de... Det er rædselsfuldt. Ring dog for helvede. Ring nu, Sissel, for helvede. Ring 112-112, Sissel. Ja, det skal nok. Hvad fanden er det, du laver? Jamen, er det, fordi du er på coke? Nej, det er, fordi jeg går i panik. Jamen, det så... Tag det roligt, jeg har været igennem det her før. Kirsten har ligget i nøjagtig samme situation. Nu tager du og ringer. Men skal vi overhovedet redde hende? Sissel, selvfølgelig skal vi redde hende. Rasmus! Ring! Rasmus! Hvad skal jeg gøre? Hvad? Det er alarmcentralen. Hvem taler jeg med? Du taler med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hørsholm. Jeg sidder på nyhedsredaktionen inde på Vesterfag Max her, Radio 24/7. Der er 41. I skal komme nummer 41. Det er en kvinde. Hun kom ind ad døren, og hun skulle tale med os. Hun sagde, hun havde hovedpine. Hun havde en liter hovedpine i flere timer. Pludselig har hun faldet af. Hvad? Det har du ikke sagt. Hallo? Trækker hun vejret? Hun trækker vejret, Rasmus. Ja, hun trækker vejret. Har I tjekket pulsen på halsen? Er det rigtigt? Kører den? Hun ligger i en komatos tilstand. Jeg mistænker en trompe, en hjørnetrompe. Hvad? En blodprop i hovedet. Hun sagde, hun havde glemt at tage sin blodfortyndende medicin. Hallo? Ja. Bøj hovedet bagover. Ja. Gør her. Ja. Hvad så? Hjertemassage. Hjertemassage? Luk tøjet op. Ja. Hvad skal jeg? Luk tøjet op, hvordan? Ja, så du lige kan komme ind på brystet, ja. Tag tøjet af hende. Ved du, hvordan du giver hjertemassage? Ja, 1, 2, 3, 4, 5, ikke? Altså, stay alive, ja. Okay. Jeg bruger altid Radetzky Marsh. Den er nemmere at huske, synes jeg. Tis stille, menneske! Roligt. Ja. Hjertemassage. Ja, okay. Stay alive. Gud, Rasmus, har du postnummeret her til? De kan ikke sende ambulancen, mindre vi har postnummeret. Det er 1606. 1606. Himmel være lovet. I bliver på linjen. Ja, tak. Ja, vi bliver på linjen.
Vi skal muligvis lige i gang med noget satirster. Nej, hvad? Men du kan bare blive hængende. Det er hyldende morsomt. Ja, nu må I lige. Hvis hun ikke trækker vejret, kan jeg få et CPR-nummer? Og vi aner det ikke. Hun er født i Tempere i Finland i 1945. Hvor ved du det fra? Og hvad hedder patienten? Rasmus. Hvad er Veranen? Hvad siger du, Sittel? Skal jeg puste? Ja, du må gerne puste. Ja. Det er rigtigt. Det er mund til mund, metoden. Det er mund til mund nu. Med hjertemassage. Skal jeg puste, hvis hun trækker vejret selv, din idiot? Nej, hun har også puste. Vi stopper med at puste. Hvorfor laver du hjertemassage? Skal jeg ikke lave hjertemassage? Læg hende i natostilling. Hvis I sender en ambulance, så klarer vi det. I sender en ambulance, men det er jo ikke til at vide, hvis hun trækker hun vejret, trækker hun ikke vejret. Jamen det har jeg jo hele tiden sagt. Hun går ud bagover. Ja, hun trækker vejret. Godt. Læg hende i NATO-stilling og sørg for, at hun har fri luftvej. Ja. Ja. Skal vi give hende noget at drikke? Hvad siger du? Hendes hoved. Hendes hoved? Hold hendes hoved. Ja, og hvad så? Ja. Jamen så send over den ambulance for helvede. Den er på vej. Den er på vej. Den er på vej. Vi kommer så hurtigt vi kan. Ja. Det er anden gang. Det er simpelthen anden gang, det her. Er det den samme person anden gang? Hvad? Nej, første gang var det mig. Nej, det var en anden en. Det var mig første gang. Men jeg blev heldigvis kørt på et privat hospital, så jeg overlevede. Det var godt. Jeg har privat sygeforsikring. Men man skal jo igennem hjerter inde. Hvad for noget? Er der plads omkring hende? Ja, der står et par stole, men jeg tror godt, hun kan trække vejret. Ja. Ja. Er pulsen rolig? Er der. Jeg ved ikke, hvorfor fanden jeg har givet hjertemassage og pustet ind. Altså, det skulle jeg jo ikke have gjort. Hvorfor sagde du det? Misforstod vi hinanden, eller hvad? Som om hun, ja, først trak hun vejret, så lød det som om, du sagde, hun ikke trak vejret. Det er ikke det er min skyld. Prøv at høre, det er ikke min skyld. Hun sørger for, at hun ligger stille. Ja, hun ligger helt stille og roligt i NATO-stilling. Vi er på vej. Ja. Vi er på vej. Hvad med dagbog? Hvad? Nå, men vi kan jo lige så godt tage en omgang satirster. Hvad snakker du om? Jamen, folk sidder jo derude og venter på helt hen i vejret. Jamen, det selvfølgelig udgår helt hen i vejret. Nej, det kan vi ikke, for det handler om Esben Lunde. Det er jo aktuel satire. Nej, nu må du se. Rasmus, hvis... søde alarmcentrale dame, hvis du lige hænger på, ambulancen er på vej lige om lidt, men vi bliver simpelthen nødt til at have lidt gak og løjer herinde. Det er prisvindende satire. Vi bliver nødt til det. Og Rasmus, du er Esben Lunde. Jeg er Esben Lunde, så... Hvem er du? Altså, hun ligger jo allerede i NATO-stillingen. Ja, vi kan ikke gøre så meget af det. Nej, det ved jeg godt. Jeg er... Skal jeg bare lave den Maria sædvanlige? Hjortdal. Ja, du laver bare den sædvanlige. Sissel, vi kører helt hen i vejret. Ja. Ingen nyheder? Nej, jeg er sgu direkte på den. Hvad er det, jeg skal synge her? Det er Ronja Røverdatter, kan du det? Ronja, nu trænger du på helt hen i vejret. Tag sælgeren og gå ud på. Hvor er hun? Ja, okay. Inden for de næste minutter er der mulighed for, at deres radio er helt hen i vejret. Det er altså ikke deres radio, der er noget i vejen med, men hele Danmarks Radio. 24/7. Skolen brænder under Esben Lunde Larsen i dansk politik, efter han har løjet om. Ja, hvor skal vi begynde? Senest løsningen på kvotekonger i dansk fiskeri. Men nu har hans spindoktor Maria Hjortdal en revolutionerende idé til at redde Esben. Helt hen i vejret var med. Ambulancen? Ja, hun ligger der. Hun er, jeg tror, hun har fået en trampe og en hjerneblødning. Men det kan være, at I skal give noget ild. Det må I tjekke. Ja, det kan vi. Hun er ikke privat for sygeforsikring. Esben... Det er godt. Esben Konge, datter, kvot. Vi er i gang med noget satirster. Undskyld, ja. Hun kan ikke trække vejret. Tak. Der er rigtig nok puls. Det er godt. Esben Konge, datter, kvote. Kongens datter, hvor er han? Ja, hvor er han? Vi er i gang med satirster. Hvad siger du? Ude midt på isen, lige indtil han fornægter fisen. Nej, så har du lige kæft i to sekunder. Hvad siger du? Jeg skulle bede dig om at være stille en gang. Har vi til Perno? Nej, desværre ikke. Hun kom for at tale med os om noget. Hun var detektiv. Et eller andet. Detektiv? Ja, jeg ved ikke, hvad hendes CPR-nummer er. Jeg ved, hun er født i Finland i 1945. Fuldt navn. Hvem er Veranen? Tak. Jeg har ikke noget tal på hende. Ingenting. Nogen pårørende? Jeg aner det. Jeg har ikke nogen tal på det. Tak. Vi tager en med på ride. Ja.
forfra. Løfter du over her? Ja. Forfra? Ja, syng din sang, den er morsom. Esben kongedatter, kvote kongens datter. Skal du? Jeg skal lige åbne døren. Ja. Ja, undskyld. Det er lige så hold den dog åben, inden I kommer. Ja. Det er mig, der har reddet det der tøjstykker der. Nå. Esben kongedatter, kvote kongens datter, hvor er han? Ja, hvor er han? Ude midt på isen, lige indtil han fornægter fissen. Da, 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 da. Kom ind. Hej Esben! Har du tænkt over det, vi talte om? Sig mig gang, sidder du og redder en Barbie-dukkes hår? Ja, det gør jeg faktisk. Eller jeg mener... Det er ikke et billede, jeg kan genkende. Esben, ved du hvad? Jeg synes, at du er en helt særlig dreng. Det ved du godt, jeg synes, ikke? Jo, det gør jeg vel. Og du ved også, at jeg altid vil være din spindoktor, ikke? Jo, det gør jeg da nok måske. Har du så tænkt mere over mit forslag? Det der, hvor du sagde, at jeg bare skulle sige, at jeg godt kunne lide drenge. Ja, præcis! Der er ingen, der kan være sur på en dreng, der godt kan lide drenge. Bare se på Uffe. Han kan slippe af med hvad som helst. Kan du ikke huske, at jeg viste dig det vrøvl, han havde skrevet om indvandrerne i politikken? Men jeg kan jo ikke lide drenge. Jeg er jo kæreste med Elisabeth, der går på en anden skole, så du kender hende jo ikke. Det er okay, Esben. Du er en meget følsom dreng. Måske hjælper det, hvis vi hører lidt musik. Pigen synger om her. At man bare skal være sig selv, måske. Nemlig! Og hvad er du? Jeg er meget god ved mine venner. Og så er jeg god til at holde på hemmeligheder. Ja, det er du i hvert fald. Hvad kunne det for eksempel være for nogle hemmeligheder? At jeg gerne vil have nogle vindmøller på min fars grund, og at jeg gerne vil have nogle mænd føle så meget, de ved i min kloak. Ja, præcis! Omfald, hvem du er, Esben! Nej, ikke sådan. Det er bare landbrug fødevare. Hvad så, hvis jeg siger Andreas Mogensen eller Jakob Ellemann Jensen? Det ved jeg ikke. Kilder det så ikke nede ved tissemanden? Nej, det gør jeg. Esben, lad være med at løbe væk og gemme dig ind i skabet, når jeg taler til dig. Nej! Fatter du ikke, at du skal springe ud, hvis du fortsætter dansk politik? Du skal sige, at du er bøsset, så tilgiver alle dig. Nej! Kom så ud af det skab, Esben! Nej, jeg vil ej. Dine prioriteter, de er helt hen i vejret. Nu kan jeg simpelthen ikke mere. Nu siger jeg stop. Jeg siger fra over for det her. Det er simpelthen for sindssygt. Hvad nu? Det er allerede. Var det crazy, det her? Hallo? Hallo, Kirsten. Hallo, Allan. Ja, nu er det sket. Jeg har gjort det. Es ist fullbracht. Hvad? Ja, jeg har lige sat ind til min lejlighed. Jeg står hernede på gaden og kigger op. Jeg kan se, der er godt gang i flammen. Jeg har brugt hele natten på at vede hele min lejlighed igennem med benzin. Hvad? Så bare... Hvorfor i alverden har du gjort det, Allan? Jeg kunne ikke finde dagbogen. Så sagde vi jo, at jeg skal brænde min lejlighed af. Jeg har den! Jeg sidder med den her. Hvad? Ja, jeg har den. Der skete det, at hvem er Veren kom, hun havde den. Og nu, hun fik det dårligt. Hun fik et slagtilfælde. Og nu har jeg den. Okay. Så jeg skal ikke brænde min lejlighed af? Nej, hvis du kan nå... Min hamster. Mr. Petitfur. Han er deroppe. Mr. Petitfur? Jeg er nødt til at lægge på. Jeg er nødt til at lægge på. Jeg skal lige finde noget. Ja, det kunne godt være, at jeg lige skulle have ringet for 10 minutter siden. Ja, tak. Men altså, på den anden side, så havde hele din lejlighed jo været vedet ind i benzin. Så det er måske meget godt at få gjort en ende på det. Det lukker jo. Jamen, jeg er nødt til det på. Farvel. Farvel. Mr. Petitfur, det var da et offensivt navn. Det er jo de her små godbider, man får efter en... Ja. Efter en jævstik smørbrød. Hvad skete der? Så faldt hun bare om, eller hvad? Simpelthen. Hun sagde, au! Sagde hun, jeg har ondt i hovedet.
siger, sæt den ned. Tag noget vand. Har du noget medicin, du har glemt? Jeg har måske glemt at tage min blodfortyndende medicin, sagde hun så. Og så dejser hun om, simpelthen. Og så råbte jeg efter, jeg er lige bagefter. En hjerneblødning, en blodprop i hjernen? Simpelthen, ja. Hun har været faciale pareser. Altid larmet. Hvad med den dagbog der? Ja, den har glemt. Hun jo får med igen. Det er jo også Allands. Så jeg tager lige dagbogen ned et øjeblik. Ej, Kirsten. Ship, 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 ship. Ej, det. Men det er da underligt, at der er revet sider ud af hans dagbog. Nå, men alle kan jo komme til at skrive noget, de fortryder. Vil han så ikke bare viske det ud? Så kan man stadig læse det. Sissel, der er ingen grund til, at... Det tager jeg med hjem. Det tager jeg med hjem, det er også. Det er der en grund til. Nå, jamen altså, glæden er jo jordens gæst i dag. Ja, på en eller anden måde. Spiser du det? Hva? Nej. Så er det ikke nemt. Jamen...